Velkommen til Spillefilm, en oplægningspodcast med dine værter, Jan Dan Pedersen, mig og Jan Barbo Hansen. Mig. Ja. Hej og velkommen til vores podcast, hvor vi læser fanfiction. Ja. Teaterstykker. Ja. Det var bare fordi, jeg vil sige, at i dag der vil vi prøve for første gang nogen tid at bruge vores normale stemmer. Ja, det kan godt være. Vi plejer nemlig at lave dem om. Men tænk, vi gider ikke gemme os mere. Vi har lavet, 90 afsnit. This is who we is. Så i dag, så vil vi say it loud and proud. Det er sådan, at vi lyder. Og det er sådan, vi vil lyde fra nu af. Hej og velkommen til, hvad jeg tror bliver et rigtig mørkt afsnit af Spild af Film. Fordi at vi skal nemlig læse noget helt ristet. Men det vil jeg vende tilbage til, fordi mørk først så vil jeg lige... Mørk ristet. Så der vil jeg vende tilbage til, men først så vil jeg lige sige, at I selvfølgelig kan deltage i vores podcast ved at sende historier ind til os. Hvis der er noget, I godt kunne tænke, at vi læste højt en eller anden stil eller genre, så skriv ind til os. Eller hvis I selv sidder på et eller andet helt horribelt, som måske kunne det læse også højt. Være, det kan også sagtens være godt. Ja, ja, præcis. Det kan også være helt fantastisk. Altså, vi vil nok altid komme til at grine. Ja, bare fordi mig og Janne godt kan lide at lave et parallelunivers, som er, hvor det slet ikke er det, som det handler om i virkeligheden. Ja. Vi læser jo faktisk i virkeligheden en gang imellem noget, som er ret godt, hvor det bare er os, der udlægger. Ja, præcis. Ja, fuldstændig. Man kan så selv vælge, om man vil være anonym eller ej. Ja, sådan noget ind. Og hvis I vil gerne høre lagt en historie, så kan I sende den ind til spilderfilmsnabel@gmail.com. I dag, Jan, der skal vi læse noget, som du har fundet. Ja. Det er en historie, der hedder Snestorm. Ja. Og det er min plan, vi skal læse det hele. Ja, det tror jeg også godt, vi kan nå. Det tror jeg også godt, vi kan. Altså, det virker rimelig dark. Ja, det gør det. På en måde. Har du synopsis? Ja. Den hedder Snestorm. Og ja. Der står... Historien om fem drenge, hvis lykkelige og ligegyldige ungdomsliv, leder dem imod en verden fyldt med vilde fester og stoffer. Ja. Jeg tror, det er derfor, den hedder Snestorm. Det er fordi, de ikke kan sige nej til det der kok. Ja. Kokaplanten. Kokaplanten. Men man kan sige, eller på coveret, der er det jo også en, der går, hvor der er helt meget sne. Så det kunne også godt være noget med, at man er totalt drugged out. Ja. Og så, at man forsvinder i en snestorm. Ja. Den kan foregå i Alaska. Det, der så er specielt ved den her, som jeg har set allerede nu, det er, at hvert kapitel foregår i en ny årstid. Nå. Så den spænder over 2-3 år. Så jeg tror den er rigtig hejs. Ja. Det er i hvert fald noget helt nyt. Jeg søgte på stoffer. Ja, ja. Og så fandt jeg den her. Snestorm om fem drenge, der makser ud til nogle fester hen over 2 år. Ja. Let's just do it. Jeg fornemmer lidt Basketball Diaries måske. Det har jeg ved slet ikke hvad. Filmen med Leonardo DiCaprio. Nej. Hvor han spiller basketball. Ja. Og så begynder de at eksperimentere lidt med drugs. Nå, og så bliver han sådan helt vildt heroin. Har du aldrig set den? Nej. Åh, du vil kunne lide den. Nå. Okay, men så gør jeg det. Så stop. Ja. Du læser den hedder mig selv. Den er også kendt under navnet Streets of New York. Nå. Ja, jeg ved slet ikke, hvad det er. Nå. Men det, jeg tror helt sikkert, det bliver det. Halløj på heroin. Ja. Den danske titel. Ja. skal vi ikke bare kaste os ud i det, Jan? Jo. Vil du tage prolog? Ja, det kan jeg godt. Prolog. Lyset trækker nogle gange, men udfaldet... Lysten, undskyld. Mm. Jeg tager den i forhold. Prolog. Lysten trækker nogle gange, men udfaldet er altid forskelligt. Nogle gange mister den grebet. Andre gange bliver man trukket over på den mørke side. Det er sådan en lille ja, sådan det er ikke nogen, der siger det. Nej. Prolog starter ægte nu. Vi troede, vi kunne leve for evigt. Verden var for vores fødder, og det var vores pligt at fuck så meget op som muligt. Vi var en gruppe på 5. De var min familie, og jeg elskede dem som en. Nå, som en familie. Ja. Det var mig. Mike, Jakob, Thomas og Patte. Uha. Faktisk hed Patte rigtig Patrick. Men han synes selv, at det lød for femset, og som hans venner gav vi ham ret. Det er ikke at være... Man ikke venner, jeg synes bare, det lyder femset. Ja. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Ja. Det lyder lidt femset. Jeg synes ikke, at Patrick lyder så dumt, men vi er jo hans venner. Ja. Vi lyder så støtte ham i det. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er dumt. Det ja, du har gain. Og efter det blev han dømt. Døbt, Patte. Jeg kan ikke læse i dag. Fuck, man. Det er langt. Vi hang sammen som Mike og hans smøger. Vi andre røg selvfølgelig også. Men Mike tændte næsten den ene den anden. Vi hang sammen som Mike og hans smøger. Jeg kan få det griner. Fordi det ved alle jo. Ja. Alle, selv uden for gruppen, ved, at det er to ting, der bare hænger sammen. Mike er limet smøger. Ja, ja, ja. Men Mike tændte næsten den ene med den anden. Vores Mons første Rukorden. Møde... Hvad? Det hedder Mons Rukorden. Gør det det? Han er manusforfatter på filmskolen. Der er altid bare... Hvad er det modsatte af name droppe? This. Ja. Vores første møde med cigaretter var helt tilbage i 3. klasse. Mike, Jakob og Thomas havde været hjemme med Mike,
Patte gik ikke på skolen før 5. klasse. Nå, men i hvert fald, så stod Mike storesøster og røg udenfor. Jeg kan mærke, at jeg skal have et regneark. Og nysgerrig, som vi nu var, gik vi ud og spurgte, hvad hun lavede. Jamen, de er alle sammen 43, ikke? Jo, præcis. De 7. klasse er 43. Ja. Og ryger pip, er det rigtigt? Det er det, det handler om, ikke? Det er det, scene handler om. Tag en smøg! Hun virkede ikke særlig interesseret i at snakke med os, men det virkede alligevel, som om hun nød opmærksomheden. Vores små børnehjerner blev hurtigt hjernevasket, og i nogle få sekunder var hun gud over vores lille verden. Det varede indtil Thomas spurgte om det, som vi alle holdt inde. Må vi prøve? Hun virkede ikke overrasket over spørgsmålet, næsten som om hun havde ventet på det. Her, tag et su, sagde hun ligegyldigt ud i luften. Men man kunne se på hendes øjne, at det var en lige så stor ting for hende som for os. Ja. Thomas tog nervøs cigaretten. Han rystede så meget, at vi troede, han ville tage den. I lang tid stod han bare på med den og kiggede. Til sidst mistede vi næsten håbet om, at han ville tage et su, da han så pludselig stak det meste af cigaretten ind i munden og sugede, som hans liv galt af det. De næste par sekunder skete der intet, og Thomas stod bare med lukket mund og lignede en, der var ved at springe i luften. Stop booster ud for helvede, råbte Mike storesøster. Og i det, hun sagde det, stod røgen ud af munden på Thomas, som var det Sankt Hans. Åh ja. Åh ja, klart. Så det er jo godt til Sankt Hans. Ja, præcis. Nå, du ved det der, man spiser, man mødes, man griller. Ja. Så du spiser et bål. Ja. Så tænder vi bål ind i munden på mormor, ligesom vi plejer. Der ligger sådan tændstikker og flis ind i munden på hende. Åben munden. Sid mere. Stille, mormor. Tag tænderne ud, mormor, så der er plads til et større bål. Det vil børnene synes var sjovt. Okay, hvis I synes, det er sjovt. Okay. Ellers så ved jeg altså ikke, om Thomas han kan blive med at kunne lide dig. Nej, det ved jeg ikke, om han kan. Så vi flytter lige den her iltmaske her, ja. Så vi kan komme ordentligt til. Vi andre var mundlarme, men alligevel fik vi alle taget os mod til os. Vi slukker den bare ved at putte iltmasken på igen. Oh. Mormor. Vi fik suget en efter en. Glædelig sådan, Hans. Siger faren. Ja, så fik vi da endelig futtet den heks af. Det tog nok godt nok et stykke tid, men ellers gik det fint. Lige indtil vi nåede til Mike, den sidste i rækken. Suget gik fint nok, men det var det, der skete bagefter, der gjorde os forskrækket. Hans ansigt blev helt hvidt, og han kæmpede for at få vejret. Vi vidste, at vi ikke kunne gå til de voksne, men frygten for, at Mike skulle dø, var alligevel ved at overgå frygten for skældud. Ved at. Heldigvis fik han efter et par eller 20 slag i ryggen luften tilbage. Vi andre var skræmte for videre sans, og det gik mange år, før vi prøvede at ryge igen. Jeg tror egentlig ikke, vores livsstil blev, som den blev, på grund af smøgerne. Jeg tror, vi var født til at gå imod systemet. Ja. Vi kæmpede mod det normale og det enkle. Vi levede, til vi døde. Fuck, det er fedt, mand. Ja. Helt vildt. Det er meget sart. Det er mega Allan Olsen. Det er meget sart. Så kommer striserne. Ja. Og du er bare ligeglad. Kapitel 2. Sommer. Sommeren havde altid været vores yndlingstid på året. Dagen stoppede aldrig, og alting fortsatte for evigt. Og det tændte en lille flamme i vores ellers døde by, Rødstrup. Vi havde stedet. Der var ingen natklubber, bar eller i det hele taget sjove steder. Og det var det samme med menneskene. De fleste var bare nogle gamle mennesker, som havde alle, der ikke havde leverpletter. Fucking syg sagt. Hold lige løst op af din trøje. Yeah. Okay. Ej, hvor er du glat. Kom ud af min butik. Bra, bra. Kom ud af min butik. Hvor fandt du den? Nogle gange gik de en dag ud og råbte af os, men den værste, det var kraven. Hun var en gammel, krumrykket kone, som ikke havde andet i livet end at stå i vejen. Skal jeg lige gøre? Der er hov, må jeg ikke stå her? Nej, krav, kan du ikke? Bare lige, jeg prøver lige at bakke min bil. Nu bliver toget forsinket. Nå, nu skal jeg gå. Nå, okay, skal jeg gå mere herover? Nej. Nu går du går længere ind foran bilen. Prøv, du skal til højre. Nå, det er det her højre. Nej, det er venstre. Nej, den anden højre. Ja, I ved godt, jeg har ikke det livet. Ja. Det er det, jeg lader til. Ja, kraven. Ja, vi ved det godt, kraven. Forstår mig, hun sådan sidder på biler. Og så. Nå. Første gang, vi mødte hende, var til fastelavn i 5. Hun var flyttet ind i de nye ældre lejligheder over for døgneren. Mig og Jakob havde besluttet os for at gå til fastelavn, bare for at få lidt slik. De andre synes, det var for barnligt, men vi var stædige, så vi gik byen rundt, klædt som et spøgelse og mand med len. De er nogle badass dudes. Ja. Det er også fedt, at de sådan
et spøgelse om manden med len, ja, fordi de kan have sådan en ting med, ja, han fik mig. Ja, ja. Men så blev vi bedste venner. Det viser, han var en flink fyr. Vi vidste godt, at vi så tåbelige ud, men de fleste var alligevel flinke, og vi tjente også en del slik, og nogle gange var vi så heldige at få en hel femmer. Vi var målløse. Men glæden stoppede brat, da vi nåede til kraven. Vi havde været hele ældrekvarteret rundt og var nået til det sidste hus. Er du sikker på, at der er flyttet nogen ind endnu? Jakob lød en smule irriteret. Ja, jeg så hende flytte ind i går. Hun er bare en gammel kælling, men hun virker okay. Vi bed den sidste bid af generetheden i os og ringede på. Det er fedt, de har stået ude foran, som spøgelser, og mand med Lina, så var sådan, ej, vi tør ikke. Ja, det tør jeg ikke. Jeg synes, det er uhyggeligt. Ej, det er ikke så let, hun lige flyttede til byen. Rødstrup. Jeg synes, det er fedt, at du udtalte OK, i stedet for okay. Hun virker OK. Ja. Men hun virker OK. Ja. Vi ved, den sidste bedre generetheden i os har ringet på. Der gik først nogle sekunder, så nogle minutter, så ringede vi på igen. Det er så lang tid. Det er sygt nok, stå i 2 minutter og være sådan... Ej, prøv sgu lige igen. Ja, hun er på vej ned ad trappen. Ja, ding dong. Efter nogle minutter i tændt stillhed, i håb om det rigtige overraskelsesmonument, bankede jeg på døren. Overraskelsesmonument. Monument. Ikke ja, moment. Nej, det perfekte overraskelsesmonument. Moment, moment. Åh, oh, fuck. Ja. Ja, den er flot, ikke? Ja. Står borgmesteren og klipper noget. Åh, ja. Oh, jeg har ikke set dig. Nej, det havde du ikke. Det er det perfekte overraskelsesmonument. Jeg kommer du mindst venner om det. Ja, det er flot. Bankede jeg på døren. Jakob var selvfølgelig for nervøs til at gøre det, så det blev mit job. Jeg bankede først et bløde slag, som udviklede sig til hårde slag, og efter et par minutters dørtævning og en smule råben, der nok virkede de fleste husejere fra deres eftermiddagslur, blev døren flået op. Faste lavn er mit navn. Bolle og vær, I får ikke noget. Hun stod overlænet og kiggede ned på os, som om vi den sidste plet på gulvet. Hun manglede at fjerne. Vi stod i lang tid og prøvede at finde et ordentligt svar, men inden vi nåede at svare, blev døren smæk i og låst. Vreden boblede op i os, så vi svor, at vi ville få hævn over den gamle sol. Vi var jo som sagt 5. klasser, så følelsen af at blive snydt for slik var næsten dræbende. Det er fedt at være sådan en indebrændt 10-årig. Ja. Du skylder mig slik. Dumsæk. Du skylder mig slik. Efter dengang i 5. havde mig og Jakob fået gruppen med på ideen om at få kraven ned på knæ, men alle vores idéer synes at fejle. Vi har smidt toiletpapir på ens hus, sat ild til en hundelort, lagt den på dørmåtten og ringet på, og det næst sidste, vi prøvede, var at smadre hendes vindue. Det er fedt. Vi har smidt toiletpapir på hendes hus, det er en ting. Ja. Sat ild til en hundelort, det er en anden ting. Ja. Lagt den på dørmåtten, det er en tredje ting. Ja. Der er ild i den nu! Hvad skal vi gøre ved den? Skal ikke holde den i hænderne? Jeg forstår ikke helt. Til hundelort, jeg har gjort det. Og så er sådan en for sig selv, hvor de andre står over. Hvorfor siger det godt om? Og en anden gruppe er sådan, drenge, jeg forstår ikke helt, hvordan er det en prank det her? Og så kigger jeg på, du skal jo ikke sætte ild til den nu. Skal ikke holde den i hånden? Nå, jamen, jeg kunne heller ikke forstå det. Sluk den nu. Nå. Ikke ind i munden. Nå, det er jo Sankt Hans. Nå ja. Mike. Lagt den på dørmåtten og ringede på. Det næst sidste, vi prøvede, var at smadre hendes vindue. Men hun var fuldstændig ligeglad. Eller... Det var hun indtil vores sidste nummer i en sommernat i 9. Så Jan, ja, nu spænder det op. Det gør det, tror jeg. Hvordan fanden kan du altid vide det også? Det var Marks idé at smadre hendes vindue, så selvfølgelig var det ham, der var vredest. Vi andre vidste bare ikke rigtigt, hvad vi skulle svare, så vi nikkede bare anerkendende til spørgsmålet, for det var virkelig mærkeligt. Hver gang vi havde gjort noget ved hendes hus, kom panserne rendende hjem til os. Panserne, Jan! Det er panserne! Panser, der kommer ind sådan rende hjem ved os, fordi vi smadrede vinduer. Ja. Det var da fucking irriterende. Det var efterhånden ved at blive en rutinebesøg. Politiet spurgte vores forældre. Vores forældre spurgte os. Så løg vi selvfølgelig, og sagde vi var uskyldige. Så spurgte panserne os. Vi svarede det samme som før, og så var udfaldet lidt forskelligt fra gang til gang. Nogle gange gik den ene vej, nogle gange. Proceduren var den samme, men det var fordi, det var altid sådan 50-50, så vi ville finde ud af, om vi skulle skifte procedure, fordi nogle gange virkede det. Ja, præcis. Nogle gange troede de på os, andre gange stod den på bøder og en losing fra far. Den er ikke god. Nej. Den værste gang var, da vi hang Lauke fra 7. op i en flagstang og gik fra her midt om natten. Han kom vist først ned dagen efter. Hvad er det her for noget fucking Astrid Lindgren levels of bullshit? Det her er den mest coming of age fucking trope fyldte ting nogensinde. Altså jeg synes det er godt. Det er godt skrevet. Det er fint skrevet. Jamen fordi det er sådan noget. Men det er bare sådan noget, vi var bare det vildeste. Og så var der sådan en gammel sur dame, der boede længere nede af vejen, som vi måske kan lære noget en lektie af senere i filmen. Det ved jeg ikke. Men lige nu der skal vi over. Det er ligesom at det her, det er sådan en fail story fra Ole Lund Kirkegaard, hvor han sådan har prøvet noget nyt,
Og så har de været sådan, op i ja, det der med at lave de der så lidt ældre karakterer, Ole Lund, det fungerer sgu ikke. Eller sådan. Det går ikke. Nej. Jeg tror ikke, når man går i 7. og 9. klasse, man smider folk op i en flagstang. Jeg tror faktisk heller ikke, man er bange for gamle damer. Ja. Jeg tror, du skal prøve at lave noget, som er sådan lidt mere på snøvsen, du ved. Ja, ja, ja. Er det ikke nogen dårlig idé? Snøvsen. Snøvsen. Er nogen, der har set min sko? Jeg har kun én sko. Ja, ja. Nå, er det Olof Kirkegaard? Nå, det er, er det? Nej, det tror jeg ikke. Er det ikke det? Nej, han er Olaf Frysnapper og Albert og Otto Næshorn. Hvem fanden har så lavet snøvsen? Det ved jeg ikke, han. Jo. Det kan godt være, det er ham. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg tror det ikke, men jeg ved det. Det er ærgerligt, fordi jeg synes faktisk, det var en rigtig fin hue. Ja. Giv mig mit grønne halsterklæde og min grønne hue. Gik fra... og så hoppe ud herfra. PSA-snøvsen. Nej, det er Benny Andersen. Nej, det er det. Nej, den fine mand. Der var både politiet, vores forældre og Laugas forældre efter os. Patte var tæt på at blive taget fra sine forældre på grund af det. Nå, oh, fuck. Det er fedt, de ingen drenge op i en flagstang. Og så er der en af dem, der vil miste sine forældre. Vi lovede os selv efter den dag, at vi ville lave meget mere udtænkte planer, så vi ikke ville blive fanget igen. Men det blev vi. Igen og igen og igen. Men denne gang skulle være anderledes. Det sagde Mike i hvert fald. Han havde udtænkt en plan, så snedig og simpel, at kraven aldrig ville tro, det var os. Og det eneste, vi skulle bruge, var 2 raketter, en lighter og et børnefyrværkerisæt. Og Egon Olsen. Og selvfølgelig resten af Olsen. Og H.C. Andersen samlede værker. Hvis ikke du giver os alle pengene nu, så får du de her 2 raketter, en lighter og et børnefyrværkerisæt lige i hovedet. Fuck it op i røghullet. Jeg er godt klar over det, kraven. Okay. Vi forberedte os natten før. Vi skilte den ene raket fra hinanden, samlede alt krudtet i en pose og brændte resterne langt ud i skoven. Så mest for sjov. Ja. Bare smidt ud i skraldespanden. Planen var klar. Ja. Først skal vi have fat noget fyrværkeri. Der var så lidt for meget, så gik vi ud og hyggede os med udgården. Og så... så åbnede vi børnefyrværkerisættet og lagde halvdelen i en pose, sammen med den anden raket. Resten lagde vi i posen sammen med krudtet. Så var alt klar. Okay, så de har lavet en kæmpe bombe. Ja. Ud af fyrværkeri. Ja. Simple as shit, deadly as fire. Det var Mikes nye ordsprog. Vi andre tænkte slet ikke på samme måde som Mike. Han var faktisk meget dyb, når det kom til stykket. Indtil man pissede ham af, så var man ikke så godt som død. Vi mødtes ude foran Kravens hus kl. 01.30. Der sov vores forældre. Så, så blev vi nemlig ikke opdaget. Ja, det er det eneste. Altså, det er nærmest lidt ærgerligt, at der ikke står. Der var vores forældre nede på bodegaen. Ja, der ikke præcis. Står det. Ja, det er det. En halv time inden bodegaen lukkede, så vi kunne være i fred. Ja, vores forældre var på druk. Ja. Så tog vi alle sammen handsker på, og så løb mig og Jakob ned til Laugas hus med krudtet og resten af børnefyrværkerisættet. Det er fedt, at forfatteren lige hiver Lauge ind igen. Ja. Han er en skid med det godt. Nå ja, jeg glemte at sige, Lauge han boede hjemme ved kraven. Ja. Vi spredte krudtet forsigtigt og ikke for meget, men stadig så man kunne se en form for sti. Da vi efter lang tids krudtspredning nåede til Lauges hus, der gemte vi resterne af børnefyrværkerisættet i hækken bag huset. Der vil man kunne finde den, hvis man lidt efter den. Nå, det er fedt, de sætter... De framer der Lauge. Hvor er det på Lauge? Sådan, ej, helt ærligt, drenge. Ej, hvor er I træls? Skulle jeg have gjort det? Helt altså, ærligt. Skulle jeg have har gjort I det? Set mig? Jeg er 21. Jeg kan slet ikke bære alt nej, det der. Nej, Lauge har været oppe i flagstakken. Ja. Eller hvad? Skulle jeg have gjort det der? Jeg har butterfly på hver dag. Jeg går med butterfly. Og kæmpe briller. Hallo, prøv du at give mig. Seriøst. Jeg ligner et førbillede. Ved du hvad? Jeg er et førbillede. Kaptajn politi, gå du hjem. Gå du hjem med dig. Fis af med dig. Ja, jeg er træt nu. Jeg gider ikke høre på jer. Nej, det er ikke mig. Det er de drenge derovre. Jeg ved jo godt, hvem det er. Kom nu. Skal jeg lave dit arbejde for dig? Ja. Jeg kan godt fortælle dig, hvem det er, der har gjort det. Men ved du hvad, hvis jeg gør det, så giver det mig buksmand. Det er jo et lille hint, jeg giver, hvem det så kunne være. Det var i fucking lang tid om, viskede Patte, da de så os. Mike og Thomas tyser ham straks ned, imens Jakob gjorde klar til sin tale. Hvem er det, Mike og Thomas? Jakob, han er ny igen. Jeg kan ikke finde med dem. Okay guys, er I klar på det bedste af det fucking bedste? Det er slår alt, hvad vi nogensinde har gjort, og det er derfor, vi holder kæft om det. Lige meget hvad. Hvis vi bliver bustet i det her, ryger vi direkte på gaden. Så gentag efter mig. Jeg svæver med det røde. Jeg svæver med det røde. Og ved familie og venner. Vi skal blive og ved familie og venner. At min krop vil bløde, hvis jeg om gruppen fortæller. Jakobs stemme var dyb og nærmest hypnotiserende. Jeg elsker det der med, at den her resten af den her, hvad hedder det, at den her historien kommer til at handle om, at politiet lige så stille ødelægger gruppen.
Ja. Der er folk, der falder fra. Det bliver lidt ligesom i sådan den sidste halvdel af... Jakob blev panser. Den sidste halvdel af Goodfellas. Ja. Ja, men det er... Åh, oh, fuck, nu har han også knaldet, og han har også knaldet. Åh, oh, nej, fuck, mand. Kun der også to tilbage. Vi vil altid have Paris. Er I klar til at svæve? Jakobs stemme ændrede sig igen til en uhyggelig blanding af truner og humoristisk. Da løb han over en hæk, og de griner omkring det. De er også sådan lidt ironiske. Åh, oh, okay. Okay. Da løb han over en hæk. Det er en kedelig sætning. Og kom tilbage med en kniv og en dåse. Jeg kunne ikke rigtig finde ud af, om det var en lille køkkenkniv eller en stor spejderkniv, men jeg besluttede at lade det ligge. Jeg har før spurgt ind til Jakobs knive, og han gik lige når man snakker om dem. Hey, Jakob, er det der en lille køkkenkniv eller en stor spejderkniv? Ja. Hold din fucking kæft. Ja. Oh, på nu. Du ved godt, hvordan jeg har med de her knive. Ja. Så, ja. Nå, det er bare fordi, jeg synes, det ligner en rigtig lille kniv. Ja, ja. Det er jo ligesom om, den er lille. Ja. Den kan du ikke snitte noget med. Og så du tænkte, at du skulle bruge den der til at stikke ind i noget, og så skulle de kunne mærke det, eller? Mm. Den er jo sygt lille. Det tror jeg ikke. Ja. Jeg ved det godt med det. Kan jeg vide, hvor min spejderkniv er henne? Uden at lyde skar han så snit. Et langt snit over sin hånd, og lod blodet lande i dåsen. Ikke en dråbe ramt ved siden af. Jørs tur. Han stemte nu mere dyster og beslutsom. Behøver vi virkelig? Spurgte Patte. Nå ja. Behøver vi virkelig? Nej, hvad er det sådan noget? Det var... Han var lys. Han var sådan, behøver vi virkelig? Behøver vi virkelig? Spurgte Patte. Vi kiggede alle irriteret på ham. Hold nu kæft og gør det, svarede Mike og tog kniven. Åh, for fuck's sake, mand, råbte kniv, mens blodet dryppede ned i dåsen. Råbte Mike. Råbte kniv. Åh, for fuck's sake. Åh, for fuck's sake. Åh, men det gør også op på mig. På forstændighed, hvis jeres hoved blev trukket hen ad dåsen. Har jeg lige blevet slippet? Råbte Mike, mens blodet dryppede ned i dåsen, som man siger. Efter Mike var det min tur. Min tur. Det gjorde egentlig ikke så ondt, som jeg troede, men blodet var uhyggeligt varmt. Det føltes som om, at jeg lagde en lille del af mig selv ned i dåsen, sammen med mine venner. Mm. I dåsen var vi pludselig samlet. En. Det bliver ved med at bare være... Helt fuldstændig blæst. Ja. Ja, altså, jeg synes, det er Stand By Me, det er midt om natten, det er Basketball Diaries, det er alt. Jeg synes, det er fucking griner, det der med, at hovedkarakteren, han er bare den eneste, der sådan rigtig står og tænker over, hvad de har gang i. Alle de andre, de bare sådan, kom nu, kom nu, gør det her, vi sætter hele til det der piste, og så framer vi Lauke, det er fint nok, jeg skal ikke få noget problem. Kom nu, mand, blod, vi blander, vi vender. Det var forfærdeligt, det vi gjorde ved Lauke, det kan jeg godt se nu. Men ved du hvad, vi havde bare så pisse travlt med at blive voksne. Det er ligesom om, vi ligger en lille del af os selv ned i dåsen. Og så Mike han er sådan, ja, det er vi med på. Det er derfor, vi gør det. Så ellers... Mike gør sådan, ah, nej. Har du drukket det? Ej, Mike. Mike har drukket det, ja. Han er ligesom om, han drukker os alle sammen. Det er sgu da meget faktisk. Ja, godt. Er det ikke også bare faktisk? Er det bare mig, der tænker over det? Da blodet stoppede med at løbe, gav kniven til Patte. Han kiggede nervøs på os andre. Støtten var ingen sted at finde. Han kiggede tilbage på sin hånd og lukkede øjnene. Blod strømmede ud af ham, som om det kæmpede for at komme ud. Thomas var den sidste, han brugte kniven, som om det var en hverdagsting at skære sig selv. Åh oh, nej. Oh, fuck. Wow. Oh, wow, det er sad. Jakob kiggede på dåsen, da Thomas var færdig. Han var den første, der drak. Vi havde ikke aftalt, at vi skulle drikke blodet. Men... Vi havde ikke aftalt det. Hold kæft, det er sjovt. Han var den første, der drak. Selvom vi godt ikke kan aftale, hvis du drikker. Det er fedt, jeg lavede det som en joke. Altså. Ja. Så sker det. Men da dåsen nåede hen til mig, føltes det alligevel rigtigt. Bare en tår, sagde de. Bare en tår. Bare en tår. Bare en tår. Bare spidsen. Jeg elsker det som deres tjen. Bare en tår. Bare en tår. Bare en tår. Den varmede min krop. Det var som om, jeg døde og blev født på samme tid. Jeg kunne godt forestille mig, at man har det sådan... at det kan gøre noget ved en mentalt, sådan at drikke. Ja, fire mennesker spiller på samme tid. At man har det lidt ligesom, at man dør, men så samtidig føler sig sådan helt anderledes. Spændende, ja. Sindssygt mærkeligt, men også sygt spændende. Ja. Da vi var færdige, var det som om, at stilheden havde set sit snit til at vise sin charme, og havde overmandet os alle. Vi ventede på, at nogen skulle tænde lighteren og smide sækken. Stilheden dansede lystigt, indtil Thomas hentede lighteren. Er I klar? Det laver jeg. Er I klar? Overbevisning var svær at finde i Thomas' ansigt. Det var først det, han gjorde bagefter, der fik jeg stød tro på den. Noget tog fat i Thomas. Tændte lighteren med hans fingre, satte ild til posen i hans hænder og kastede den med hans arm. Det er fucking griner, det der med, at de er sådan...
Nå, men vi er jo egentlig gode nok. Det er ligesom om det er systemet, der har gjort, at vi bliver nødt til at opføre os på den her super nederen måde. Vi var bare imod systemet. Og så med det samme, der er en, der faktisk skal gøre noget, så er de alle sammen sådan, nej, vi skal lade være med lidt på en måde, eller så vi skal ikke gøre det. Og så er det som om, han fjerner sig selv fuldstændig fra situationen ved at sige, det er jo ligesom, der er noget, der hæv fat i Thomas og gjorde det for ham. Ja. Altså, hvad fanden? Her betjent. Ja, den går ikke. Noget tog fat i Thomas, tændte lejen med hans fingre, satte ild til posen i hans hænder og kastede med hans arme. Vi andre sad stille. Jeg tror inderst inde, at vi beundrede, hvad der skete, selvom vi aldrig ville indrømme det. Ilden blussede op inde i den lille stue og spredte sig som klamydia på Roskilde Festival. Det er nice. Ja, den er god nok. Det er sådan lidt, du ved, lidt langsomt. Yeah. Hvis ikke et skrig havde vækket os fra vores trance, tror jeg, vi har siddet der endnu. Okay. Selvom jeg tror, vi alle tænkte det samme, var Patte den eneste, der sagde noget. Shit, løb! Og væk var vi. Det gik ikke lang tid, før rygterne om kravens død opstod. Oh, fuck. Dem blev lige smækket op på kaninen. Lige pludselig. Der gik ikke lang tid, før rygterne om kravens død opstod. Uden at snakke sammen, valgte vi alle ikke, vi ikke ville sige noget. Vores plan virkede, men havde taget overhånd. Og hvad var deres plan? Jamen, det kommer nu, fordi at, de har jo de har brændt hele pissen ned, og så er de framet det på Lauke. Var deres plan at frame Lauke? Ja, åbenbart. Vores plan virkede, man havde taget overhånd og havde udviklet et mareridt. Vi vidste, hvis skyld det var, at tre huse var brændt ned, fire mennesker var døde, og hvorfor Lauke nu var på børnehjem. Helt ærligt. Mig? Helt ærligt, jeg har butterfly. Helt ærligt, jeg har butterfly på. Slikhår. Hallo, har I set? Jeg har kridt på mig. Hallo, jeg har altid kridt på mig. Helt ærligt. Skylden var vores, og kun én ting kunne dæmpe dens ekko i vores hoved. Åh, Jan, det er spicy det her. Ja, yeah. Det er sygt spicy. Ja. Hold da kæs. Det er dig nu. Fuck, det er kapitel 3, efterår. Vi prøvede længe på at ignorere vores tanker. I lang tid virkede det også fint. Vi havde gået i skole som normalt, eller vi havde pjekket som normalt. Vores familier lagde ikke mærke til noget. De havde også andre ting at tænke på at drikke væk. Der var den. Ja. Hold kæft, mand. Alligevel var der noget ændret, men vi holdt sammen. De første forandringer, der virkelig skete, var i slutningen af oktober. Nu kører de det samme igen bare til Halloween. Ja. Mike havde fået sådan en maske, som så overtog hans ansigt. Og så var det ligesom, der var en eller anden, der overtog mig, førte kniven ind i munden på Mike, på Thomas. Og så var det også, og det var også dengang, hvor mig og Thomas, vi gav hinanden hånder, der var det også ligesom, der var også noget, der førte os. Det var vores egen, eller nogle andres hænder og nogle andres pikke. Eller det var vores egen pikke i hvert fald, det kunne jeg godt mærke, men det var sådan, det var min pikke. Men du var ikke min hånd. Her er betjent. Her er betjent. Nå. Efterår. Mike var den første, der faldt i fælden. Han var taget til fest, hvor vi andre havde valgt fra. Vi plejede os altid at være sammen, når tankerne tog overhånd. Men Mike havde altid hadet den omsorg, vi prøvede at give ham. Han ville hellere gemme tankerne væk i et sort hul. Vi havde dog alligevel fået ham overtalt de fleste af gangene, når vi kunne mærke, at der var noget galt. Bare ikke denne gang. Det første stykke tid... Mike! Det er altid ham, der hedder Mike! Hvis bare jeg kunne nå ham! Hvordan når jeg ind til Mike? Ja. Den eneste, der kunne nå ind til ham, det var Lauke. Og han er på børnehjem, og det er vores skyld. Se. Høj, Jesus. Hvad tænker vi ikke siger? Vi er kun på den mellem der. Det var jeg i går. Jeg kan ikke leve med det. Det første stykke tid lagde vi ikke mærke til noget. Mike virkede normal. Udover at han gik lidt mere på toilet og havde nogle humørsvingninger. Men vi regnede det ikke for noget. Nå, det er fordi han er ude og sniffe coke. Jamen det kan også være, at han har heroin med. Måske. Nej, kan man få det? Det tror jeg godt med. Jeg tror, at når man... jeg har jo taget sindssygt lidt i mit liv, så jeg har ingen... Jeg kunne forestille mig, at man har sådan helt vildt... Jeg tror, at det er noget med, hvis det er... hvad hedder det? Hvad fanden er det? Der er også sådan nogle ting, som man bliver helt vildt forstoppet af, åbenbart. Nå, det er vist noget med, at junkie vist nok kun skider sådan noget hver 14. dag. Nå, okay. Men så når de gør, så er det... Så er det tryk på. Så er det ikke bare støv. Ja, det har jeg set nede i Kødbyen. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er forfærdeligt. De der nede ved siden af brusen. Lad os komme videre. Ja, lad os komme ikke. Nu bliver det for real. Ja. Men vi regnede det ikke for noget. Vi havde alle forskellige måder at komme af med skyldfølelsen. Måske havde Mike endelig fundet sin. Det havde han, men ikke som vi troede. Vi fandt ud af det på en torsdag i slutningen af november. Mike? Pattes stemme gik gennem hele værelset. Vent lige 2 sekunder. Mikes stemme lød nærmest metallisk, når den blev kastet rundt mellem badeværelsets vægge, indtil den nåede døren og fik kæmpet sig vej ud til os. Jamen, du har været derinde et stykke tid. Vi har snakket om, at du måske har brug for at snakke lidt. Du forsvinder jo derinde 24-7. Nej, det er fint. Mikes stemme lød nervøs, med en smule irritation gemt i sig.
Hold nu kæft, Mike. Nu kommer vi ind, og så får vi snakket om det her. Ja. Nå, det er Jacob, der siger noget. Det er fedt, de er nogle gode venner. Hold nu kæft, Mike. Nu kommer vi ind, og så får vi snakket om det her. Jacob havde aldrig været særlig tålmodig, men hvis han ikke havde sagt noget, havde en anden. Nej, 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 bliv. Mike, fordi I ikke snakker færdig. Prøv lige en sidste gang. Nej, bliv ude. Bliv ude. Nej, nej. Bare bliv væk. Nej, bliv. Ja. Går det en storm med toilet, hele toiletbørsten i munden. Åh, oh. Oh, det er bare sådan. Jeg er ked af det. Det er sådan, jeg får det til at gå væk. Ja. Det er fordi, når jeg tænker på, hvor ulækkert det her det er, så tænker jeg ikke på, at vi har slået nogen ihjel. Nej. Hallo. Det skal I måske være glad for. Ja. Mike fik ikke snakket færdigt, før Jacob åbnede døren. Først var der endelig mærkeligt at se ud over Mikes foroverbøjet krop over vasken. Det var indtil vi så, hvad der lå på kanten af vasken. En tynd bane af fint hvidt pulver. Snestorm. Jeg vidste godt, hvordan så kokain så ud. Men jeg havde aldrig troet, det var så fint. Men jeg forstod nu, hvorfor folk kaldte det sne. Storm. Ja. De ender alle sammen der. Mm, de er sgu et rys. Ja. Hvad fuck laver du? Patty nærmest fløj hen til pulveret. Han ville nok have gjort det samme, hvis han så pulveret nogle måneder senere, men slet ikke af samme grund. Og foreshadowing. Ja, ja, præcis. Han tog det op og kiggede ind i Mikes røde øjne, som hurtigt vågnede op. Giv mig det, det er mit. Mikes stemme var fyldt med raseri, men også en smule fortrydelse. Han havde kendt Patty i så mange år, havde aldrig råbt af ham på den måde. Det gik lang tid, før nogen sagde noget. Mikes åndedræt fyldte hele rummet. Det gik fra hurtige små åndedræt til nogle længere slagsen. Mike, som altid har været den stærke og modige, så nu pludselig lille og svag ud ved siden af Patte. Undskyld, mand. Men det fjerner tankerne for et lille stykke tid. Mike stemmelød pludselig undskyldende. Ingen af os vidste, hvad vi skulle sige. På den ene side vidste vi godt, at stoffer var noget af det værste, man kunne gøre mod sig selv. Uh-huh. Men alligevel var det noget, der sagde os, at en lykkelig tanke i ny og næ måske ville være dejligt. Jeg elsker det der med, at de er sådan helt... Altså, de er helt ude på kanten af loven, ikke? De er bare sådan nogle, fuck det her pis, verden har bragt os i den her situation, bla bla bla, den type karakter. Men så samtidig, så er de bare sådan mega, mega in touch with their feelings. Ja. Altså, det er sådan, når med det samme, de sådan konfronterer Mike omkring, at han sniffer coke, så er det bare sådan noget, nej, men det er fordi tankerne gør mig ked af det, og så derfor så bliver jeg nødt til at gøre, i stedet for at bare sige, sådan siger, det er bare noget, jeg gør. Hey, hallo. Jeg synes bare, det er fedt. Eller sådan, ja. Slap af. Ja. Så med det samme, så er han bare sådan helt forsvar. Sådan, nej, det er fordi tanker, der er sådan, jeg kan ikke sove. Det er sove. Fordi mit hoved er fucked. Ja, ja, ja. Jeg kan ikke høre med mindre. Jeg kan sove med mindre heavy metal. Ja. Stakkes Mike, han er helt udskidt. Måske var det de få lykkelige tanker, der fik os til at ende, som vi gjorde. Men den torsdag, hvor vi fandt Mike, hældte vi alligevel til, at stoffer var skadelige. Mm. Vi brugte det meste af aftenen på at prøve at tale Mike væk fra stofferne, men intet synes at nå igennem til ham. Prøv at komme herover. Nej, jeg tror lige, jeg bliver hovedet bedre værstet. Ej, Mike, prøv lige at komme herover. Mike, prøv lige at komme over. Prøv lige at komme herover. Nej, jeg skal skide igen. Nej, jeg tror lige, jeg bliver herover lidt. Mike, der er nogen, der har lavet pandekager, og de har skrevet Mike med pandekagerne. Det er til dig. Kom herover. Jamen, så har I bare puttet sæd og pisse i, ligesom... Nej, kom nu herud. Nej, kom nu. Det har vi, men kom. Ja. Nej, jeg gider ikke. Mike. Mike. Kom nu herud. Kom nu. Og så gik der en hel aften med det. Og han er godt nok også ked af det, hva'? Ja. Jeg tror ikke, det er det. Han snøfter helt vildt. Mike, kom nu herud. Nej. Gå nu væk fra stoffet. Den eneste, der ikke sagde noget, var Thomas. Mm. Vi endte med at acceptere det, men tankerne kørte stadig rundt i vores hoveder. Hvordan kunne stoffer hjælpe? Hvad gjorde de, som hjalp så meget? Mm. Hos nogle af os forblev de som et spørgsmål i et stykke tid. For andre blev det hurtigt en mulighed. Thomas var den anden. Hallo. Nu går det ned. Ja. Kapitel 4. Sne. Det må være vinter. Ikke nødvendigvis. Cirka en måned efter... Næste sommer. Ja, ja, ja. Cirka en måned efter, vi opdagede Mike, virkede alt bedre. Mike var glad. Og så var vi også. Selvom tankerne nogle gange godt kunne tage overhånd, så var det noget, vi sagtens kunne klare. Det troede jeg i hvert fald. Men pludselig begyndte Thomas at ændre sig. Og vi kendte symptomerne. Han fortalte os det, som om vi alle vidste det en lørdag aften. Jeg elsker det der med, jeg har sådan en idé om, at de har sådan en man cave. Ja. Eller sådan, de bor i sådan en etværelseslejlighed. Eller sådan, hvor de hænger ud. Ja. Eller de har sådan en garage måske. Jeg tror, alle sammen kender den der, som har sådan nærmest sin helt egen lejlighed. Ja, hvor man bare sådan... Okay, det får du bare lov til. Ja, du fyrer den bare i blubberen. Ja, vi bor på landet for helvede. Ja, ja, vi låner en scooter hjem. Ja, ja. Vi har 60. Jeg er med. Nå, jeg er med. Thomas' stille stemme brød igennem vores snak og latter. Igen vidste vi ikke, hvad vi skulle sige. Vi havde prøvet at tage en mic fra det. Vi vidste, at det ikke virkede. Så vi sprang over det og gik direkte til accept.
Vi brugte en hel aften på at tale ham væk fra stofferne. Ja. Sidste gang, vi har lavet pandekalbund pis. Det virker. Vi gik lige bag X-Factor. Ja. Og så næste dag, da jeg skal se det, så går jeg ind på DR's hjemmeside, og så står der allerede, hvem der har vundet. Og det er bare ikke særlig fedt. Nej, jeg kan ikke undgå spoiler til det her digitale alder. Og i aften, der er finalen i Paradise Hotel. Og du ved godt, Thomas og Coco, sådan noget, det er ikke så godt. Men skal vi bare fucking let it slide? Skal vi bare se det? Ja. Kan vi tage det med Thomas i morgen? Ja. Jeg er ikke spoilers til sådan noget. Ved nytår var det kun mig og Patte tilbage. Jakob røg i lige før jul. Men forandringen var alligevel god. Tankerne fyldte ikke så meget i de andres liv. Vores gruppe blev langsomt mere og mere lykkelig. Alligevel følte jeg mig ødelagt. De andre var lykkelige hele tiden. Hvorfor skulle jeg så stadig lide? Jeg kunne mærke Pattes ensomhed lægge sig op af min, når de andre forsvandt ud på toilettet. Jeg levede med ensomheden i 2 uger i januar. Der var en pige, som hed Pernille, som holdt fødselsdag. Ingen af os kendte hende ordentligt, men Mike havde vist bollet med hende på toilettet en gang. Det havde åbenbart taget sit præg, og pludselig var han og alle hans venner inviteret. I har flere og flere. Ja, ja, ja. Kom ind til min fest. Kom ind til min fest. Velkommen til. Der er masser af sprut, og masser af stoffer, og masser af toiletter, og masser af fisse. I kommer bare ind. Har I flere venner? Har I nogen, undskyld, drenge. Har I nogen sorte venner? Ikke for noget. Dreng, ikke for noget, men har I nogen sorte venner? Det havde åbenbart taget sit præg, fordi lige pludselig var alle hans... Nå, men det han insinuerer, det er, at Mike han er sygt god til at knippe. Og så derfor ja, så... Åbenbart. Han er så god, at hun ikke synes, det er pinligt, at han er der, men bare tænker, han er god til at knippe, så han skal bare lov til at gøre, hvad han vil. Jamen, der er jo sådan en ting med... Jeg forestiller mig, at det her scenarie, at pigen hun måske er lidt yngre. Grian? Jamen, det er fordi... Har du ikke kendt sådan... Jeg kendte en på et tidspunkt, som... Han... Sådan en, der gik i 8. når man selv gik i 9. der bare... Nej. Jeg mener, at det var en, som... Han kunne godt sådan knalde 2 eller 3 piger på en dag, ja. Som han kendte, hvor han var sådan... Fordi at de var noget yngre, end han var, ja. Men han havde en bil, og han havde hash. Ja. Så det var sådan, så kørte han bare... Ja. Og så nogle gange, så han knippet en i røven om formiddagen, og så kørte han hjem til en om eftermiddagen, ja. Uden at have været hjemme i bad, og så fik et blowjob af hende, hvor han havde haft... Altså, han var... Ja, han var special. I missed out, men ja... Det er for sent nu. Men nu lever jeg det så igennem det her bøger. Ja, ja. Den har jeg heller aldrig nogensinde mødt Zachary Levi. Og det lever jeg så igennem. Det er igennem måske den. Også fint nok. Det lever jeg måske bare igennem den her podcast. Justin Bieber, en skønne dag. Ja, måske. Ja, måske stadigvæk. Ja, kan jeg møde ham. Men ikke den, jeg drømmer om. Så tror jeg, jeg vil sige til ham, hvis jeg nogensinde møder Justin Bieber, så vil jeg sige, I read a lot about you. Ja. Det værste det er, jeg vil hellere møde fortids Bieber, end jeg vil møde nutids Bieber. Ej, jeg kunne godt tænke mig Bieber nu. Jeg kunne godt tænke mig at møde ham, der mistletoe Bieber. Ej, jeg kunne godt tænke mig at møde current Bieber. Jeg synes, han virker rimelig. Han virker vild. Ja. Jeg ledte længe efter min troværdighed. Nå, første gang følte jeg ingenting. De havde jo selv valgt det. Så hvorfor skulle jeg føle noget specielt? Jeg ledte længe efter troværdighed i mine tanker. Jeg fandt den aldrig. Anden gang, de gik derud, var der noget, der trak i mig. Ikke at det behøvede at trække særlig hårdt. Jeg var nemt overtalt. Og på få minutter var jeg på toilettet. Kink. Han kommer ud, og det går op for ham, at de faktisk ikke kun tager kåb, men også laver alle mulige andre. Også laver nogle andre, ikke så sjovt ting. Nå, nej, det her, vi gik ikke ud nu, fordi vi skulle tage kåb. Nej. Men du må stadig være med. Du må godt være med. Det er noget helt sygt. Okay. Og på få minutter var jeg på toilettet. Følelsen, da det kom op i næsen, var som at sluge en snotklat. Bagefter blev jeg overfaldet af farver og lys. Alt i et. Blandet sammen i en lykkelig pærevælling. Vi var alle lykkelige, undtagen Patte. Det er pærevælling. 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 Det er pærevælling. Det er pærevælling. Det er alle ting. Nå. Vi var alle lykkelige, undtagen Patte, men han var alene om sin ensomhed denne gang. Jeg var på toppen af verden. Jeg var Gud. Ja, det går helt. Der gik ikke lang tid før Patte legede med sne, som vi kaldte det. Fuck, det er sådan, at insinuerer, de har helt meget af det. Ja. Det er jo en sindssygt god måde, sådan, når man ligesom gerne vil ud og tage coke, ligesom prøve at åbne op, ja, og så sige, skal vi gå ud og lege med sne? Ja, det er jo svært, hvis man ikke sådan, rigtig tør at åbne den op, ja. Og så man siger det om sommeren, fordi folk er sådan, ja. Og hvis man siger det om vinteren, så man risikerer, at folk tænker, ja, det kan vi godt, og så bare går udenfor, og så er man sådan, okay, nu skal du fandme, ja. Og så skal man stå en halv time og lege med sne. Ja. Synes jeg også, det er blevet kedeligt nu? Ja, jeg synes også, det er blevet kedeligt. Det kan være, vi skal lave noget andet, noget med sne et andet sted, på toilet for eksempel. Eller hvad? Synes I, det kan man da ikke. Man kan da ikke tage sådan en med indenfor. Nej. Hej, sig mig, arbejder ikke i mediebranchen, så... Har I noget kok, eller hvad? Det var i starten af februar, vi var hjemme hos mig, og som sædvanligt var vi vores alles yndlingssted, toilettet.
Alle undtagen Patte. Ved du hvad, nu vil jeg gerne lige sige noget. Jeg vil gerne lige sige en lille ting. Ja. Det er fucking sjovt, det der med, at forfatteren har sådan et forhold til coke omkring med, at det eneste sted, det kan lade sig gøre at tage det er på toilettet. Ja, præcis. Men man må ligesom gå ud fra, at hvis der er en konsensus omkring, at alle folk, der er til et arrangement, eller hjemme i den der lille suttede lejlighed, som jeg ligesom er med på den, så er der ikke nogen grund til at gå ud på toilettet. Jeg tror faktisk, den eneste grund til at gå på toilettet, det er jo fordi, man er til en fest. Et eller andet sted, hvor man ikke må være. Altså hvis man gør det derhjemme, så gør man det jo ikke ud på toilettet. Nej, så gør man det bare der, hvor man sidder. Ja, præcis. Altså, fordi man går på toilettet, fordi at det er det eneste sted, hvor man kan låse døren, og hvor det er legitimt at være ude alene og gemme sig. Ja, det. Det er fordi, det er fucking pinligt. Ja. Vi elsker bare at stå 5-4 ude på toilettet hjemme Patte. Ja. Alle undtagen Patte. Det var lige indtil, vi hørte nogle stille bank på døren. Nej, det er synd for Patte. Han var sådan, Drenge. Jeg har tænkt på noget. Ja, ja. Hej. Jeg tror gerne, jeg vil prøve kokain. Okay, ja. Okay, spændende. Jeg tager den lige op med de andre. Du er ikke rigtig med i det her. Nej, det er ikke noget for dig, Patte. Nej, det er noget for dig. Patte, du vil ikke have noget af det her kokain. Og det tror jeg gerne, jeg vil. Nej. Nej. Det er ikke noget for dig. Det er ikke noget for dig. Oh, fuck, man, det er godt. Det var som om, at det er nice. Ja. Jamen, det er det også. Ja, ja, ja. Men det er ikke noget for dig. Det er ikke noget for dig, Patte. Det er sådan for ham. Alle undtagen Patte. Det var lige indtil, vi hørte nogle stille bank på døren. Drenge. Pattes stemme lød nærmest undskyldende. Hvad så? Mikes selvsikkerhed var allerede vågnet i ham, før han tog stoffet. Jeg vil med. Vi vidste godt, hvad han mente, men vi havde alligevel brug for at sluge nyheden. Den eneste, der tog situationen uden det større eftertanke, var Mike. Jamen så kom, jeg har en bænk klar, kun til dig. Siden Mike var blevet afhængig. Det er fedt, det er fedt ord. A-F-H-E-N-G-I, afhængig. Ja, afhængig. Sig mig, er du afhængig? Er du afhængig? Mega fynsk. Er du bedre afhængig? Havde han både fundet flere sælgere og penge fra steder, som vi nok ville have bedre af ikke at vide, så at give en bane ud i ny og næ var ikke et problem. Hvordan skaffer de andre penge? Ja, det tænker jeg også. Men mindre Mike kan få penge for os. Mike kan bare altid give. Ja. Mike er den eneste, der sådan gider overgive sig til at suge pik for. At, ja. Sådan, han kommer altid sådan. Okay, jeg kan godt lige give igen i dag, men måske der også var andre, der kunne prøve at skaffe noget. Ja, det måske var fedt. Ja, Mike, helt sikkert. Ja, helt sikkert, Mike. Det er en god. Den er god. Ja, ja. Mike, vi har tænkt på, at du tager sådan lidt for meget coke, fordi det virker ligesom om, at, du sådan, at din kæber kører det vildt meget, og du sådan er øm i den. Ja, ja, ja. Ja, det gør den. Ja. Nå, men vi ses. Vil I ikke have noget coke og holde kæft? Ja, ja. Det er sagt med en ond spiral, han er blevet fanget i. Han gider ikke have folk i talesætter, han har taget, givet super mange blowjobs, så derfor så giver han coke væk, som han bliver nødt til at lave blowjobs. Åh oh, nej, hvad du rydder ud i, Mike? Nej, din store idiot. Hey, hold kæft der nede og sut. Hey, prøv lige at holde kæft. Jeg prøver at få suttet pik. Nej, Mike. Mike, hvad du har lavet? Hey, prøv lige at være stille. Prøv lige at holde op med det der. Hey, jeg har faktisk et møde her klokken. Okay, du får dobbelt løn. Stop med at sige nej, Mike. Okay. Okay. Hej, tak. Super desperat. Mountainbike. Mountainbike. Hey, også stop med det. Eller, nej, prøv at blive ved. Ja. Det er Bjarne Riis. Pattes reaktion var ens med os andre. Det var alligevel mærkeligt at se. Prøv at sige Mountainbjørn. Mountainbjørne. Nå. Men det er i hvert fald, men det er også sjovt, fordi hvad koster det, hvis jeg skriver den der som hvide t-shirt til en gul førertrøje? Ja. Fuck for sæt. Har vi lige stablet en Bjarne Riis for suttet pik af en fyr, en ung fyr, der er afhængig af coke joke på benene, og han gerne vil pisse på ham også. Det er rigtig, rigtig godt lavet. Ja, det minder mig om, sådan, der var så på et tidspunkt sådan en ekstrabladet forside, der bare, hvor der bare stod, i stedet for Bjarne Riis, stod der bare Bjarne Svin. Ja. Nej, Bjarne Gris. Bjarne Gris. Ja, den er bedre. Det er Bjarne Gris. Bjarne Svin. Bjarne Svin.
Ej, jeg vil elske, hvis der er stået Bjarne Svin. Bjarne Svin. Det er sådan en helt, der er sådan helt oplagt, lige ved siden af, som var der grædt. Okay. Jamen, så kom jeg han bæren klar til dig. Jeg synes, det er mega ærgerligt, det med Mike, fordi han er lige pludselig blevet mega rig, men han er samtidig også forbindelsen til kokeverdenen for fire personer. Ja. Så det er meget tydeligt, der han tjener penge. Ej, Mike, hvordan du fået lige der penge? Ja, det bliver 1000 kroner for den her. Ja. Jo mere jeg snakker, jo dyrere bliver det. Pattes reaktion var ens med os andres, men det var alligevel mærkeligt at se en persons første møde med en engel. Parentes, endnu et slangord for kokain, som vi havde hørt nogle professionelle sige. Professionelle, hvad? Professionelle på nogen op. Jeg får penge for at tage kok. Ja. Det er ret fedt. Jeg lever af det. Det er mit job. Jeg er sygt op at køre hele tiden. Jeg er helt vildt glad og helt vildt ked af det. Jeg arbejder også på kommission. Glæden fyldte nu hele gruppen. Vores selvtillid var tilbage, ligesom vores glæde til livet. Inden det stod i vejen for os, vi var kongerne igen. Alle sammen. Samlet. En. Men et hvert rige må falde en dag. Hold kæft, mand. Kæft, det er godt, det her. Der bliver skrevet nogle helt syge sætninger i den her. Det er virkelig. Det er men et hvert rige må falde. Hele tiden er det bare totalt. New Kaisons. Final. Okay, it's you, Jan. Ja, vi sad nede i Kaisons nye kælder. Ja. Ja. Kaisons nye kælder. Ja, ja. Det er et bogstav. Ja. Nu røg. Kapitel 5. Sommer. Glæden varede i mange måneder, helt ind til juni. Nu er det gået et år. Ja. Vores liv var fyldt med druk, smøg og sne og hinanden. Og vi kunne ikke ønske det anderledes, men tingene begyndte alligevel at ændre sig. Gnisten døde hen, rusen blev mindre, og tankerne vågnede fra deres skjul. Vi ledte efter måder at finde rusen igen. Jakob var den første til at komme med et forslag. Hvad nu, hvis vi tager større doser? Altså meget større. Vi andre sukkede irriteret. Hvor fanden skal vi få penge fra? Og er det ikke dødeligt? Det er Mike. Ja. Hvor skal vi få den slags penge fra? Det er meget, meget vigtigt, at vi finder ud af, hvordan vi får penge til det. Ja. Først, hvis inden jeg bliver sendt ud for at finde det. Hvis I andre har en idé, bare vingsmest idé. Ja. Så tror jeg, jeg er med på den. Jeg er totalt åben. Jeg er med på den. Jeg er ret meget med på den. Det vil han også prøve på. Jeg tror også, det kommer jeg til at dø af, det her. Hvis... Ja. Og er det ikke dødeligt? Og dør jeg ikke af det? Eller? Ja, klart. Det er det ikke dødeligt. Det er super farligt. Ja. Mike var selvfølgelig den første til at svare. Hans selvtillid var ikke helt væk endnu. Nå. Penge kan vi jo altid få, og det er nok ikke så farligt, hvis vi bare skruer lidt op ad gangen. Vi var ikke helt overbevist, men vores nysgerrighed var vagt. Men hvor skulle vi få penge fra? Thomas kom nu på banen. Patte var stille et stykke tid, indtil han næsten udbrød. Vi kunne få et rigtigt job hver, og så måske tage lidt fra folks lommer nogle gange. Min fætter gør det, når han mangler penge. Han kunne godt lære os nogle tricks. Det er vist ikke så svært, når man først er i gang. Jeg forstår, Patte han er Jesper Forkylling. Ja. Han er der bare. Så er Patte stok. Ja. Det er ikke så svært. Du er blevet sygt mærkelig, efter du begyndte at koke. Det er bare Patte. Det er bare Patte. The artist formerly known as Patte. Der var stille i et stykke tid. Jeg tror, vi overvejede tanken en smule, men valgte ikke at sige noget. I frygt for, hvad de andre ville tænke. Hvordan fanden skal vi skaffe de her penge? Hvad med, vi får et arbejde? Hvad med, du holder din fucking kæft? Men er det ikke rimelig time consuming? Hvad med, vi får et arbejde i medium? Hvad med, vi får et arbejde? Det synes jeg lyder som meget arbejde. Der var stille et stykke tid. Jeg tror, vi overvejede tanken en smule, men valgte ikke at sige noget i frygt for, hvad de andre ville tænke. Jakob var den første til at sige sin mening. Er du fucking dum? Vi vil aldrig tjene nok. Jeg har slet ikke styr på, hvad det er. Nej, du følte mig. Vi vil aldrig tjene nok. Og hvad nu, hvis vi bliver taget? Tænk dig nu for helvede. Ralle, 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 ralle. Rolig Jalle. Der står der. Rolig Jalle. Rolig Jalle. Måske er det ikke så dumt. Mikes afbrydelse kom ikke halvt så meget bag på os, som de ord, der kom ud af hans mund, og så fortsatte han. Mike havde sniffet hele vægten væk ind i hans næse, og han havde fået lidt svært ved R-bogstaver. Ja, han kunne... Nej, Ralle! Jeg har ikke nogen septum. Jeg er fuldstændig væk. Men det kom ikke halvt så meget bag på os, som de ord, der kom ud af hans mund, og så fortsatte han endda. Hvad nu, hvis vi får lidt træning af Pattes fætter der? Så kan vi da tjene et par kroner, og måske når vi er blevet rigtig pro, så kan vi måske endda tjene et par tusind. Det er fedt, han er sådan. Først så kan vi tjene et par kroner. Så kan vi måske tjene nogle tusind. Og så inden vi ser os op, så er vi oppe på 100 kroner. Og så, hey, Pattes fætter, hey, jeg tænkte, om vi kunne arbejde for dig. Og i starten så, måske bare første job, bare sådan 7 kroner eller sådan noget.
Okay, ja. Spændende, spændende. Fortæl mig, hvad tænkte du, du skulle have for job nummer to? Ja, det ved jeg ikke, måske 9 kroner. Okay, hvad vil du gøre for, hvis jeg nu siger, jeg har 12 kroner? Så vil jeg brække nogle ben. Okay, 12 kroner. For at brække nogle ben, du kan få 10 kroner. Okay. Okay. Det er bedre end ingenting. Har du hørt den her? Okay. Han er har du hørt ham her? Han er... Jeg tror, ja, det her bliver en fin arbejde for dig. Jeg kommer til at have mange folk, der vil høre dig rigtig meget folk. Ej, hvor heldigt, for jeg kender 4 andre. Jeg kender 4 andre, der også vil gøre det for 10 kroner. Vi skal bare have et par kroner, og så kan vi arbejde os op på nogle tusind. Ja, der kommer nok til at gå noget tid. Lad os nu se. Og I er Pattes fætter. Og I er Pattes fætter? Nej, det er dig, der er det. Nå ja. Oh, ja. Ah, der fik jeg dig. Ja, det er rigtigt. Nå ja. Igen kom stilheden, hvor vi alle ventede på at svare. Denne gang blev det mig. Jeg er med. Jeg blev helt forbrævset over beslutsomheden i min stemme. Mike og Patte nikkede anerkendende. Jakob og Thomas kiggede hinanden i øjnene, og på få sekunder var de enige. De var med. Vi lavede en aftale med Pattes fætter 2 gange om ugen, onsdag og fredag. Tankerne om at komme tilbage til skolebænken var lige ved at skræmme os væk, men vi besluttede, at der var vigtigere ting end vores egen fritid på spil her. Hvad er det? Tilbage til skolebænken? Er det fordi, de skal sælge krok? Nej, jeg tror, de skal stjæle. Nå, okay. De første par gange lærte os sådan bare nogle små knep til at tage fat i på. Nå, på den måde skolebænken. De skal bare lære at stjæle. De første par gange lærte os bare nogle små knep til at tage fat i en punkt, uden at blive opdaget. Jeg sætter mig ind her i midten af rummet med bind for øjnene. Så skal I se, om I kan tage fat i min pung, uden at jeg opdager det. Skal du ikke have bukser på? Nej. Fordi så er det... Det vil være alt for nemt for jer, hvis jeg ikke har bukser på, og I tager fat i min pung hernede, så har jeg bedre mulighed for at fange jer. Så det betyder, at I skal være rigtig dygtige. Men jeg kan ikke se noget. Jeg sætter noget sindel op her i mine ører, og så skal I bare komme ind og stjæle. Nu tager jeg min pung og stikker ind i mine baller. Så skal jeg lige bare tage på min pung. Så vi kan få pungen ud. Men I må ikke blive opdaget. En god ting, godt tricks, tag den med munden. Okay, vi prøver. Men det er stadig 10 kroner, eller hvad? Ja. Ja, det er 10 kroner. Det var som om, at livet i gruppen blev vækket helt, når vi så Pattes fætter gå og lege skolelærer. Vi var glade igen, men kun fordi vi vidste, hvad der ventede os. Kolde kontanter og masser af coke. Det blev hurtigt den sidste time, og vi var klar til kamp. Vi havde alle været ude og prøve at stjæle, men det var aldrig uden Pattes fætter. Nu stod vi alene. Går der en fyr rundt, som er en voksen mand, og lader som om, at han er skolelærer i skolekort? Det ved jeg ikke. det er ikke det, der bliver fortalt. Jo, men at nu... At de ser Pattes fætter gå og lege skolelærer, som om, at der kan gå sådan en voksen mand rundt på skolen, der er nogen, der opdager det. Nej, altså, de mener jo, at fordi nå, de lærer... Nå, det er for helvede, jeg blev med at falde i den. Hvad fanden er det? Du er da helt væk. Jeg blev med at falde i den. Det var da sindssygt. Hvad fanden sker der? Okay, nu er jeg med. Okay, ja. Hvad vil du sige? Nu stod vi alene. Jeg vil sige, nu stod vi alene, fordi det, sådan, at det kom på et tidspunkt, man sådan... Da I kom herind til mig, kunne I ikke engang stjæle en pung fra mit røvhul, uden at jeg opdagede det. Men nu imens jeg har senere. Stået her, har I stjålet slipset fra min hals. Og I er nu blevet min lærermester. Og så Obi-Wan Kenobi, han bare pæh. Jeg kommer tilbage bare, senere i hologrammen. Så ligger der bare en skjorte og en blæser tilbage, han har ikke haft andet på. Uha, her er det svætter. De første par gange gik lidt op og ned. Nogle gange lykkedes det, men så var pungene enten tomme, eller så var der meget få penge. Yeah. Andre gange blev vi opdaget, og så galt det bare om at løbe, så hurtigt man kunne. Men vi fik styr på det, og på en lille måned var vi tilbage på sporet. Hele sommerferien brugte vi på at samle penge og bruge dem igen. Det er jo bare liv. Ja. Jeg bruger på at samle penge og så bruge mere. Vi havde alle fået jobs. Jeg selv var blevet avisbud. Jakob var hundelufter. Thomas og Patte arbejdede på tanken. Og ingen af os vidste, hvad Mike lavede, men han tjente godt.
så vi lod ham bare gøre sin ting og tjene gode penge. Vores eneste problem... Hey Mike, vi skal bruge noget mere af det der coke. Ja, helt sikkert. Ja. 1000 kroner. Så må I tage nogle ekstra vagter på tanken. Ja. Fordi jeg er færdig. Jeg er så træt. Jeg tror altså stadigvæk, at der kører tidsblot med, at det er Mike, der tjener penge på at sælge lidt coke til hans venner. Det bliver ikke rigtig talt til, hvor de får det der coke fra. Nej. Nej, men jeg tror, der kommer noget med, at han sutter pik. Det tror jeg. Sutter pik for monies. Jamen, det tror jeg. Ja. Vi lod ham bare gøre sine ting. Jeg kommer ind til Mike, og sådan, vi tager den første bane sådan om aftenen, og så sådan, får han kørt hele byen rundt i dag med de der aviser? Det er bare pisse hårdt. Så Mike kan det bare sådan, ja, okay. Ja, det lyder sygt hårdt. Og det var hernede, jeg skulle bare gå tur med den her hund, og det var bare sådan, den blev bare sådan ved med at stoppe op. Ja, det er sådan, jeg skulle gå med den i jeg skulle gå med den, altså kvarter eller sådan noget, men det er faktisk med at tage 20 minutter. Ja, jeg er bare sygt træt. Nå, okay. Jeg har haft 2 pik i munden på én gang i dag. Nå, okay. Hvorfor det? Hvorfor tror du? Det er okay, Mike. Er du bøsse, eller hvad? Altså, det er okay, hvis du er. Vi er venner. I øvrigt, har du noget coke? Thank you. Mm. Ja. Nå, hvad sker der, Jan? Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg er hen. Ja, vores eneste problemer var skolen. Vi var alle begyndt på en HF-uddannelse, fordi den var kortest. Men vi blev nærmest tvunget i skole hver eneste dag. Det var et mareridt. Heldigvis fandt vi hurtigt en udvej. Der var mange forskellige måder at slippe fra skole, når vores mødre sjældne gange kaldte. Hvad? Det ved jeg ikke. Ja, der var mange måder at slippe fra skole, når ens mor væk er ind. Ja. Altså. Nå, på den måde, ja. Men den, vi brugte mest, var at stå op pisse tidligt og sige, at vi ville op og læse for at være klar til timen. Så troede vores forældre da i det mindste, at vi endelig ville noget med vores liv. Ikke at det betød så meget for dem. Men det var alligevel en dejlig følelse. Så plejede vi bare at mødes med busstoppestedet og tage bussen til en lille by kaldt Lærkerød. Det var det perfekte sted at være lommetyv. Der var masser af mennesker, men alligevel ikke så mange, man blev opdaget. Vi kunne hurtigt tjene et par tusind sammen på en dag. Alt var perfekt. Vi havde penge, coke og hinanden. Vi troede, at dette var sidste gang, at det aldrig ville gå ned ad bakke igen. Men igen var lykken ikke med os. Åh, fuck ja. Det fede, det er jo, at den her sommerkvild, det er jo gået mega godt. Ja. Og nu er det efterår. Jamen, det er jo sommerrun. Sommerrun. The summer of love. The summer of love. Det er det perfekte tidspunkt at være helt fuldstændig blæst af på coke. Fuldstændig. Kapitel 6. Efterår. Rusen skrumpede. Banerne voksede. Når vi endelig lagde os ned og prøvede at sove alt væk, vågnede vores gamle fjender i baghovedet. Først i september kom Thomas på noget. Hvad med et andet stof? Hans ellers usikre stemme var blevet overtaget af en håbefuld, men også fortabt stemme. Vi var på kanten. Ingen af os overvejede noget. Vi vidste, at hvis vi ikke snart fandt glæden igen, ville tankerne så til med alle kræfter og ende med at suge os ned i et sort hul, hvorfra vi aldrig ville kunne se dagens lys. Heroin. Det blev den endelige løsning. Den virkede nemmest. Den var hurtig, og rusen kom meget stærkere. Vi aftalte at prøve det sammen. Thomas toilet. Man tager også heroin ud på toilettet. Jeg synes, det stopper i. Kom nu, der er plads til os altså. Hvad er det for en kæmpe lokum, den suttede i etværelseslejlighed der? Ja, altså, huslejen er så lav, fordi det meste af det er lokum. Ja, ja. Ved du hvad, det er perfekt. Ja. Vi flytter 5 mand ind. Det er så godt. Nå, okay. Altså, okay. Har I alle sammen sådan noget IBS, eller hvad? Ja, det har vi. Det er ligesom om, at når de skal prøve noget nyt, så skal det være på toilettet. Sådan, hvad er det der for en frum? Thomas Toilet. Det er en kine. Fredag, klokken 8. Det føles på samme måde. De har i hvert fald 100% droppet X-faktor nu. Ja. Jeg prøver da også godt sejligt sandsynligt. Bare stærkere. Før, da man bare fløj, var det nu, som om man var blevet skubbet ud fra månen, og faldt hele vejen ned på jorden, forbi alle stjernerne, ned på en kæmpe trampolin, og så blev kastet tilbage med fuld fart. Vi elskede det. Det lyder fucking fedt. Ja, det lyder også sygt fedt. Hey, skal vi slukke af? Okay, så vi læser videre. Tankerne var væk. Vi var lykkelige, troede vi. Vi havde penge, heroin og hinanden. Fuck, hvad andre sagde, når de fandt os i en brændert med en nål i armen. En heroin brændert. Fuck, hvad de andre sagde. En heroin brændert. Fuck, hvad de andre sagde. Ja, ja, ja. Jeg kunne da i nogle nye rejsende. Ja, ja, ja. Hvis du kunne huske. Man må ikke være 5 ude på toilettet. Fuck, hvad andre tænkte, når de så vores mælkehvide hud. Fuck folk. Vi havde dem alle hver en. Vi havde ikke brug for andre. De ville alle stjæle vores heroin. Vores lykke. Men det var vores for altid, til døden og skiller. Det er fuck det mest af det her. De vil stjæle vores heroin. Ja.
Nej, det kommer for at stjæle min heroin. Har du heroin? Nej. Har du nogle stoffer på dig? Nej. Du vil bare stjæle det. Du er der for dig selv, herr betjent. Så du har heroin? Nej. En lille smule. Nu finder det aldrig. Men jeg siger, hvor det er henne. For så stjæler du det bare. Så er det frem med handskerne, Thomas. Vi havde penge heroin, bare til døden, der skiller. Rusen var fin længe. Tankerne holdt sig væk et stykke tid. Vi jo vidste først i november, da tankerne tog overhånd. De kæmpede sig vej ind, hver gang rusen lagde sig lidt. Først kunne vi dæmpe dem med en lille snak med de andre, men de udviklede sig til mere end bare tanker. De dræbte os indefra, men vi kæmpede stadig sammen. Vi holdt sammen som et hold. Intet kunne tage vores sammenhold. Igen tog vi fejl. Vi var til fest. Bassen var høj. Man kunne mærke den ind til benene. Helt ind til benene. Ind til benene. ikke benet. Ikke til benet, men hele benene. Begge ben. Ind til benene. Vi var alle på toilettet. Synet af nålen fyldte mig stadig med kvalme. Men glæden, når den var inde, skød kvalmen ned. Som en professionel sniskytte. Oh, fuck, man. Det er fandme sygt skrevet. Som en professionel sniskytte. Rusen kom. Rusen gik. Toilet. Nål. Glæde. Død. Toilet. Nål. Glæde. Død. Yes, man! Ja, fuck, det godt. Er sygt der. Ja! Jeg kiggede på de andre. De var lige så udlagt som mig selv. En hurtig lydløs samtale fandt sted, og på få sekunder var på toilettet. Det passede perfekt. 5 toiletter. Det var heldigt. Ja. Ja, der er jo selvfølgelig 2 soveværelser, 5 toiletter. Vi tager det! Meget lille køkken. Altså sådan. Bygget ovenpå på sådan en indianergrav plads. Det er fint, vi tager det. Det er fint. Vi tager det. Du havde også ved toiletter. Ja. Du behøver ikke oversælge. Hej, er det Patties, Pop? Ja, det er det. Ja. Jeg vil bare vide, hvor mange sådan båse har øbsalighed? Jeg har 4. Krak. For helvede, der må sgu da være et eller andet sted i byen. Jeg har 5 toiletter. Kan ikke passe. Hvad med det nye sted nede på hjørnet? Jeg tror jeg ikke. Nej, altså. Ja, fandt sted. Altså mig kan være sådan... Ej, der skal vi ikke ned. Nej, der skal vi ikke ned. Hvad? Hvorfor? Altså, det er da lige meget, det er en homobar. Vi skal bare ikke derned. Vi skal bare ikke derned. Vi skal bare ikke derned. Åh, kom nu. Åh, hej, nej. Så tager vi hen på den der... Så tager vi ned på den der truckerbar nede på havnen. Nej, skal vi heller ikke. Kan vi heller ikke. Nej, kom nu, hvorfor gider du ikke nogen steder hen, mand? Kan vi ikke bare tage til en anden by eller noget? Ja, kan vi ikke tage langt væk? Ja, rigtig langt væk. Rigtig langt væk. Ja. Hvad mener du, til Køge, hvad? Længere væk. Længere væk end Køge. Længere væk end Køge. Længere væk end Køge. Roskilde? Længere. Meget længere væk. Længere væk. Hvor kæft, mand. Hvad er der med Lolland? Dig? Lolland. Længere væk. Længere væk. Altså Nordtyskland? Jamen altså, hvad fanden... Hvad mener du, til Harzen eller sådan noget? Nej, det går heller ikke. Jamen, hvad fanden skal vi til Mykonos så? Thailand. Så prøv at tænke nordpå i stedet for. Ja. Stockholm, det kan vi godt. Stockholm. Ja. Yes. Ja. Der er vi stadig fri bane, tror jeg. Stakkels Mike. Vi aftalte at åbne døren på samme tid. Måske et håb om at det vækkede en smule naturlig glæde, der var tilbage. Den vågnede. Pattes dør bandt. Den døde. Hvad fanden foregår det her? Det passer perfekt, 5 toiletter, vi aftalte åbne døren på samme tid. Måske et håb om, det vækkede den smule naturlige glæde, der var tilbage. Det er bare, at jeg tror, at de åbner døren på samme tid, sådan at de siger, nu skyder vi, og så ja. Er I klar? 1, 2, 3. Ja, så kører vi. Og så åbner vi. De døren, og så kommer de ud. Ja, har det mega nice. All that she wants. Den vågnede, Patte større band, den døde. Det vil sige, at så nu sidder Patte fast inde på toilettet. Vi kommer alle ud på samme tid. Hjælp! Jeg blev nødt til at tage mere kok. Det er det eneste, man gør herude. Nej, Patte, stop. Vi skal jeg, har glemt, jeg har glemt, hvordan man er på en toilet. Jeg skyder det helt ind. Indtil jeg kommer ud på toilettet. Nej, Patte, det skal nok komme ud. Vi kommer alle ud på samme tid, efter at have lidt tid samtale gennem de tynde toiletvægge. Mig, Jakob, Thomas, Mike og... Hvor var Patte? Det svimlede for os, men mange af vores kammerater kunne alligevel ikke aflyse med et stik. Vi prøvede at banke på hans dør. Patte? Jakob blev helt urolig. Ham og Patte havde altid haft et specielt bånd. Der kom ingen lyd fra toilettet. Jeg elsker det, der med at få præsenteret nu. Ja. At, når jeg forresten, Jakob og Patte, de er super gode venner. Altså, vi er alle sammen rigtig gode venner, men de er især gode venner. De har også et særligt bånd. Han har altid været næste, der kunne få ham ud fra toilettet. Ja. Patte! Vi råbte nu alle i kor. Vi vidste, han var gået over til noget endnu stærkere heroin. Men virkningen måtte da være stoppet nu.
Jeg sparker den ind. Jakob lyder så besluttet. Det her er heroin 2,0. Ja, ja, ja. Er du klar? Det er heroin, bare vildere. Ja. Jeg sparker den ind. Jakob lyder så besluttet, at ingen overtalende kunne hjælpe. Jeg har stadig mareridt om det syn, der mødte os. Der sad Patte, helt rolig med en nål i armen. Først troede vi bare, han var gået kold. Jakob puffede lidt til ham for at vække liv i hans gamle ven. Men i det, han rørte ham, faldt han ned på gulvet. Helt slap. Jeg prøvede på at lade midt om natten. Ja, det var godt. Det var rigtig godt. Patte! Jeg har aldrig fundet ud af, hvem der skreg. Måske var det mig. Men det kunne lige så godt være en anden. Vi kæmpede for at få ham op at stå. Bare få en smule liv i ham. Alle verdens råb og skrig hjalp ikke. Ring til en ambulance! Frygten i Jakobs stemme var ikke til at misforstå. Så blev vi jo taget. Mike havde altid været god til at tænke klart i stressede situationer. Ring, så bliver jeg ved ham. Jakob tvivlede ikke. Det vidste vi. Derfor tog det alle vores kræfter at trække ham ud og ringe til en ambulance. Oh, de tvinger ham ud. Må væk lige, fra ham. Må jeg lige spørge noget? Ja. Det er jo ikke ulovligt at være på heroin. Nej, er det nej, det? Præcis. Det er ulovligt at have det, men det er jo ikke ulovligt at have det i sig. Nej, præcis. Så bliver vi taget ja. I hvad? Hvad er det, vi bliver taget i? Ja. Men jeg tror stadig, det er en rimelig stram situation at være sygt meget på heroin alle sammen. Og så der kommer en ind, og så siger de sådan, hov, ham er han død af heroin. Ja, ja. Og så er man sådan, ja, han er død, ja, vi fandt ham bare. Ja, ja, vi fandt ham. Ja, ja. Mm. Din pupiller er helt sorte. Din politikten er sådan, Mike? Ja. Ah. Come on, giv mig den her. Giv mig fucking den her. Ja. Ja, jeg tror på dem. Skriver senere. Kommer til at koste dyrt. Kommer til at være rigtig dyrt, det er mig. Ja. Fuck. Vi er alle sammen på heroin. Det bliver ikke munden. Ej, det er synd. Pat, han er død. Ja. Ja, ja. Så bliver vi taget. Bare ring, så bliver vi ham. Jakob tvivlede ikke. Det vidste vi. Derfor tog det alle vores kræfter at trække ham ud og ringe til en ambulance. Det er fedt, at de tvinger ham væk derfra, selvom han gerne vil blive. Ja. Ja, det er meget stærkt scene, faktisk. Ja. Vi faldt først i søvn på en bænk, da solen stod op. En ny skyld var vågnet i os. Denne her var ikke til at ryste af. Vi havde forladt vores ven, da han manglede os mest. Vi skrev og ringede til ham hele dagen. Der gik flere dage, før vi hørte om ham. Første gang var i avisen. Ung dreng død af overdosis, lød overskriften. Vi prøvede at fatte os. Alle følelser vågnede i os. Vreden over ligegyldigheden i artiklen. Det var ikke bare en dreng. Det var vores bedste ven. Skylden kom lige bagefter. Hvis vi havde blevet ved ham, havde han måske stadig været i live. Tårne kom senere. Dagen efter fik vi en besked. Patte, stod der på skærmen. Et lille håb blev vagt. Måske var han vågnet. Måske var slet ikke ham, der var død. Måske. Kære alle. I forgårs blev Patrick fundet død af en overdosis. Der stod mere i beskeden, men jeg kunne ikke forstå det. Håb var vagt og brutalt myrdet igen. Så kom tårerne. Men jeg kunne ikke forstå det. Ja, ja. Det er også fedt, at man sådan, som forældre til synlig skriver. I forgårs blev Patrick fundet død af en overdosis. Ja, ja, ja. Hvorfor ikke bare sådan... Med venlig hilsen, mor. Eller Patrick. Patricks mor. Eller Patricks mor. Ja. Kommer så flere ekstra beskeder. Han blev fundet kød af en overdosis. Død. Jeg mener sød. Nej. Nå, Jan, så er det blevet vinter. Kapitel 7, vinter. Det var en måned efter Pattes død. Alt var anderledes. Glæden kom ikke frem med rusen. Tankerne forsvandt heller ikke. Ikke at det betydede noget. Intet betød noget. Hvordan kan man fuck det op? Vi havde prøvet at snakke sammen om Patte, men hver gang endte Jakob med at gå fra os. Vi var blevet ødelagt. Skilt. I et par måneder gik vi i vores eget sorte hul. Vi snakkede ikke med hinanden eller nogen andre. Det var indtil en gang i slutningen af december. Vi fik en rundsendingsbesked fra Mike. Jeg stopper. Mike har sprunget røvhullet. Jeg sidder i kørestolen. Ej, har du virkelig taget så meget coke og heroin? Nej, det er ikke derfor. Nej, det er slet ikke derfor. Det har lidt med det at gøre, men alligevel ikke. Jeg har fået sådan en lille rund og puslig pude, som jeg skulle sidde på resten af mit liv. Jeg stopper. Ingen andre end os ville kunne have forstå meningen af de to ord på den oplyste iPhone-skærm. De to ord på den oplyste iPhone-skærm. Ja. Ja, mand. Ja, ja. Langsomt prøvede vi at stoppe en efter en. Til sidst var vi alle clean. Det var indtil smerten begyndte. Mike var den første. Vi så ham ikke lang tid, til vi fik en ny besked. Jeg kan ikke. Det er fedt at kommunikere så præcist. Jeg stopper. 2 timer senere. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke stoppe. Jeg kan ikke.
Skal du spille en sms? Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Nej. Igen vidste vi ikke hun, hvad de ord betød. Nå ja, kun jeg. Vi rørede som ind og ud af heroin-labyrinten, undtagen Jakob. Han holdt sig clean, men han så ikke bedre ud. Han virkede træt. Træt af alting. Thomas besluttede sig for at gå 100% clean, for Jakobs skyld. I lang tid gik det godt. Thomas så bedre og bedre ud, men Jakob syntes ikke at blive bedre. Han faldt længere og længere ned i et sort hul. Til sidst ramte han bunden. Længere ned end heroin. Ja, ja, ja. A fate worse than a fate worse than death. That's pretty bad. Pretty bad. Vi var i januar. Vi havde lavet en aftale om torsdagen hos mig, bare for at se hinanden. Måske endda finde sammen igen. Jakob kom ikke. Vi skrev og ringede til ham. Målben, der står, at Thomas han besluttede sig for at gå 100% clean for Jakobs skyld. Mm. Og Jakob, han, det var ham, der var mega gode venner han med var, han var med clean. Katte. Han holdt sig clean, men okay. Han så ikke bedre ud. Nå, okay, på den måde. Han, var, ja. Han er bare deprimeret. Ja. Ja. jeg har meget lyst til heroin. Men det må jeg ikke. Nej, det må jeg ikke. Det er det eneste ting, jeg gerne vil have. Det er det eneste ting. Og det må jeg have. Og det så må jeg så ikke. Og det må jeg ikke. Ja, okay. Og det er bare super. Okay. Det er bare super fint. Det er bare lækkert. Ej, det er fint. Ja. Åh, men så så spiser jeg endnu en tebærkis. Så får jeg sikkert bedre. Hvad tænker du, hvad har du lyst til nu, Thomas? Ja, der er jo kun én ting, jeg rigtig har lyst til. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg lyst til heroin. Men det må jeg ikke få, og det ved jeg også godt. Det ved jeg også godt, det må jeg ikke Men det har jeg bare rigtig meget lyst til. Meget lyst til. Mm, er det, okay. Der er slet ikke noget andet, du har lyst til? Nej. Nej. Jeg har lyst til at sove, eller så har jeg lyst til heroin. Ja. Du bliver så kedelig, Thomas. Du bliver så skide kedelig. Nå. Måske en derfor. Vi skrev og ringede til ham. Han svarede ikke. Vi var allerede nervøse. Sidste gang en af vores venner ikke svarede, læste vi om, han stod inde i... Hallo, Patrick. Yeah, yeah. Patrick, prøv lige svare. Patrick. De skulle ikke ske igen. Vi tog min fars bil. Ja. Bil med stort B. Mm. Mike, som var den eneste med kørekort, satte sig på fortsættet og trykkede på speederen. Han kalder bilen for bil. Ja, min fars bil. Yeah. Vi var ved Jakobs hus på få minutter. Vi vidste, at hans forældre næsten aldrig var hjemme, og når de var, var de gået. Nej, det kan bil ikke lide det her. Prøv lige at lade bil bliver helt ked af det. Og kan du mærke det, hvor du lige skifter med kobling? Det kan bil ikke lide. Bil ikke lide. Hov, nu fylder jeg lige noget diesel på, fordi bil kan nemlig ikke lide benzin. Nej. Sådan er det. Bil kan godt lide diesel. Ja. Nå. Hvad med? Ja. Vi vidste, at hans forældre næsten aldrig var hjemme, og når de var de gået kolde i sofaen. Vi prøvede alligevel at banke på, men vores tålmodighed kunne ikke holde os fra at brase ind efter få sekunders venten. Vi ledte rundt i huset, indtil vi hørte et skrig. Det var Mike. Han var løbet op på Jakobs værelse. Nej. Mike og Thomas' værste tanker var vagt. Alligevel blev vi overrasket, da vi fandt ham. Jeg har set tre lige i mit liv. Pattes, min mors og Jakobs. Min mors? Yes. Jeg ved stadig, hvilket der var værst. Patte havde siddet stille, og tanker om, at han var død, kom først bagefter. Min mors døde krop på stuegulvet kom egentlig aldrig bag på mig. Ej, gjorde vodkaflasken og pillerne ved siden af hende. Kan I huske det? Følelse smider jeg lige ind her til sidste historien, at jeg faktisk er totalt udlagt. Det kunne være fedt, fordi det kunne måske have været karakterbygning tidligere. Ja, men nu har jeg det drevet mig ud i det her, udover at jeg kede mig. Men ja, det er fordi, de har slået fire mennesker ihjel. Ja. Følelserne kom heller aldrig. Jeg tror, Jakobs liv var det værste. Reb dinglede roligt over hans hoved. Shit, man. Som om det nærmest nød det. Selvmord. Denne gang forlod vi ham ikke. Vi tog ham med ud af rebet. Smed rebet ud og lagde ham i sin seng. Han så ud, som om han sov. En stille søvn. Det fortjente han. Så ringede vi til ambulancen. Bad answer. Bad move. Bad move. Nej, det skal man ikke gøre. Bad move. Det skal man ikke. Det ser ud, som om ham her, han er blevet kvalt af et reb. Men han ligger i sin seng, og der er ikke noget reb. Og det er jer, der ringede efter ambulancen. Ja, men det er, fordi han har hængt sig selv. Så vi så flytter ned i sengen. Okay, og det er I alle sammen enige om. Ja, ja, ja. At han har hængt sig selv. Klart. Lars, kom nu. Mike, den her gang går det ikke. Mike, den går ikke. Lars, kom nu. Lars, kom nu. Lars. Nej, jeg kan ikke gå fra min kone. Lars. I love you, Lars. Lars. Lars, vi kunne være sammen. Lars, vi kunne være sammen. Hvad er mig og dig? Mike, jeg har tre børn og en kone. Jeg har tre børn og en kone. Ja. Min kone, hun ligger i respirat. Jeg ved godt. Men jeg håber stadig lidt på, hun vågner. Det gør du jo ikke. Det, ja. Det gør du jo ikke, Lars. Hvorfor siger du så, du elsker mig, når vi knipper? Ja, hvorfor siger du så det? Hvorfor siger du, at du aldrig nogensinde har haft det med nogen før? At jeg kan give dig noget, som hun ikke kan give dig? Ja, du har det. Jeg skal nok lige prøve at snakke med de andre politibetjente, så vi kan få flyttet væk. Så går han ud, og så de andre drenge lige sådan, Mike, hvor fanden kan du have fra? Og det er bare en eller anden.
Han kender min far. Hvad var det der med, at du elskede ham? Nu skal I høre. Kan I huske, at vi begyndte at tage kokain? Ja. Og jeg havde sygt mange penge. Og I ikke havde nogen penge. Og jeg sådan gav, og jeg sådan, betalte for 4 menneskers... Nej, 5 jo. Dengang. Tordnes kokainforbrug. Ja. Hvor tror I? Penge, der kommer fra. Og så mødte jeg Thomas, eller Lars her, han blev vi kærester. Og nu er vi kærester. Ja. Nå. Kapitel 8. Ja, det er rigtigt. Er det det sidste kapitel? Nej, det er næsten. Anden sidste. Kapitel 8. Forår. Vores liv hang i laser i flere måneder. Vi kunne ikke holde ud at være sammen. Smerten var bare for stor. Det følte sig tomt. Men vi kæmpede, og i meget synes det at klare en smule op. Vi var hjemme ved Thomas. Stilheden var næsten dræbende. Det varede indtil Mike sagde et lille uskyldigt ord. Undskyld. Hvad siger du undskyld for? Jeg var åbenbart ikke den eneste, der tænkte det. Det var mig, der startede alt det. Det var min idé at brænde Kravens hus ned. Det var mig, som begyndte på stofferne, og det var mig, der sagde, at vi skulle forlade Patte. Intet af det var sket, hvis jeg bare holdt min køfte. Vreden og sorgen i hans stemme blandede sig og blev til en stort bunke fortrydelse. Vi vidste ikke, hvad vi skulle sige. Han havde jo ret. Men samtidig var jo også vores egen skyld. Samtidig, det er fandme et sygt ord. Samtidig. Så ja, jeg synes, det er helt vildt sjovt, det der med, at de har sådan et øjeblik nu her, hvor han bare siger, det er faktisk min skyld, det hele. Og så kan de alle sammen bare være sådan, nå ja, så behøver jeg ikke at tage stoffer mere. Ej, hvor er det fedt, du lige tager det. Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Det er godt, du siger undskyld. Ja, ja. Hvorfor det kunne du ikke sagt med før? Kunne du ikke lige have gjort det før? Før Patte døde? Før jeg kan fucking hænge sig selv? Ja. Kunne du ikke lige have sagt undskyld noget før? Du har spildt fucking over på det her pis. Jeg synes, det kunne have gået et år, så det er allerede helt ude blæs. Åh, ja, det kunne gået et år, ja. Jeg sagde med 14 af. Det er ikke din egen skyld. Vi ved alle selv, hvad vi gjorde. Det samme gjorde Jakob og Patte. Jeg blev overrasket over hårdheden i min stemme, men lige lidt hjalp det. Nej, hold kæft, I fatter ingenting. Jeg gør intet rigtigt. Alt er stor rod på grund af mig. Lad være med at trøste mig, når I godt ved, at jeg har ret. Rolig, nej, råbte Thomas, men blev hurtigt afbrudt af et nej og en knytnæve i ansigtet. Først var Mikes blik fyldt med vreden, men det udviklede sig hurtigt til det angrende gamle blik. Mikes åndedræt fyldte rummet. Den stressede situation var ved at overtage hans sind, og pludselig skreg han op i loftet og løb ud af døren. Far ud af døren. Vi så ikke noget til Mike i flere uger. Mig og Thomas prøvede i lang tid at få fat på Mike, både på telefon, men også hjemme i hans hus. En dag var der endelig en, der lukkede op. Hans mor. Mike er væk, sagde hun ligegyldigt, før vi kunne. Og hvad? Og Mike? Mike er væk. Han er bare væk. Nej, har du ikke set ham? Nej, han er væk. Han er væk. Han er sygt væk. Mike er helt væk. Han er helt væk. Altså helt væk. Helt væk på stoffer. Ja. Ja, han er væk. Ja. Nej, han er væk, ja. Jamen, han er bare blevet væk. Han er bare blevet væk. Han er blevet væk fra hvad? Nej. Han er væk. Han er fra det hele. Altså, han er blevet væk fra det hele. Har du set Toy Story? Han er blevet væk. Ja. Han er legetøj, der er blevet væk. Ja. Jamen, ved du slet ikke, hvor han er? Jeg kiggede på Mikes mor og prøvede at finde nogle følelser i det ellers hårde blik. Næ, der lå et sæt på bordet for en uge siden. Han skrev, at han havde taget bilen og var kørt. Ikke andet. Hun virkede mere irriteret over manglen på bilen end sin søn. Oh, de er så forfærdelige karakterer i den her univers. Jeg er alle sammen onde. Jeg mangler bil. Ja, ja, ja. Bil er kørt. Uden mig. Bil! Hvorfor gjorde du det? Hvorfor lød du bare? Hvordan? Fortsatte hun så. Nej, undskyld, vi forstyrrede. Vi var forvirret. Hvordan kunne han bare forsvinde? Lige midt i det hele, når vi mangler ham mest. Vi brugte mange måneder på at lede efter Mike, men måtte til sidst se i øjnene, at vi nok havde set ham for sidste gang. Det var mærkeligt. Vi var kun 2 tilbage, men alligevel følte vi os lettet. Det virkede som om, at alt var forbi. Thomas var frisk. Han snakkede noget om, at stemmerne endelig havde forladt ham. Jeg ville ønske, at jeg havde det på samme måde. Det eneste, der holdt mig op, var Thomas. Han snakkede stemmerne væk. Alt var roligt. Jeg var glad i lang tid. Mm. Pludselig siger Thomas, at han skal til at læse på universitetet op i Aarhus. Åh, nej. Så er det bare mig nu. Fuck. Det er noget med, at han kom ind på antropologi. Fuck. Der kommer jeg aldrig ind. det har jeg sgu ikke snittet til. Nej. Nå, snitter. Nej. Ja, den er god. Så, epilog, Jan. Epilogen. Jeg forstod ikke, hvorfor Thomas pludselig ville flytte. Nice. Jeg fik aldrig et rigtigt svar.
Jeg kunne selvfølgelig godt gætte det, da jeg fik et julekort fra ham og hans kæreste, kone eller hvem hun var. Det var 2 år efter Mike forsvandt. Jeg havde været inde og ude af afvinding. Det hjalp dog også i kort tid, men så kom stemmerne igen. Så var der kun én ting, der hjalp. Jeg plejede at kunne holde det ud med hjælp fra Thomas. Men da han var væk, blev jeg pludselig alene. Alene med det ene dårlige parforhold efter det andet. Nåle ind og ud af armen. Forskellige byer og mennesker. Jeg endte på Nørrebro. Der sidder vi, Jan. Ja, der sidder jeg stadig. Det er lørdag, og klokken er 2 om natten. Nålen har haft sin virkning. Ja, det var også. Oh, vi er tidlig på den. Mm. Nålen har haft sin virkning. Jeg har aldrig troet, jeg skulle ende sådan her. 23 år i en gyde, jeg kalder mit hjem. Jeg ved engang, hvad jeg vil kalde mit liv, hvis det er et liv. Jeg har givet op. Jeg venter bare på den dag, hvor nålen slår til for sidste gang, og tager mig med ud i natten. Slut! Øj, det blev lidt dark. Ja, det gjorde det godt nok helt til sidst. Jeg synes, der er et eller andet... Ved du, hvad jeg ikke forstår? Nej. Den her historie, ud af mange ting, vi har læst inden for den her hjemmeside, har den her et like og en favorit. Okay. Og den er fra 2014. Okay. I forhold til alt den bagl, hvor den her faktisk er bedre skrevet. Ja, altså, det er jo så tropefyldt som noget overhovedet kan være. Ja, præcis. Men det fungerer. Men det hænger sammen. Det hænger sammen, og det fungerer, og det er fint skrevet, og det er stadig okay. Jeg synes også, det var super habilt hele vejen igennem. Det synes jeg også. Altså, det var fedt det der med, at det var sådan 5 forskellige karakterer, sådan en drengegruppe, der var sådan et bim bom bum. Ja. Og så den der sådan følelse med at blive trukket igennem alle de der årstider, giver også sådan en gravitas til historien. Egentlig, som gør det der med, at de lige pludselig dør, og den tone, der bliver fortalt i, og sådan, og det synes jeg også var super fint. Og det er en fed sommer, og fed sommer, ikke så nice vinter. Og... Ja, præcis. Altså det hele, det er sådan lidt tropey, som du siger. Altså det er lige på næsen med det hele, men det fungerer. Det, du synes, det er super fedt. Jeg synes, det er altså, selvfølgelig er super ærgerligt. Altså det er underligt det der med, at han, det der med, at han flytter. Men det er også, altså jeg kunne på en eller anden måde, så kunne jeg godt tænke mig sådan en toer, hvor at det går op for... hovedkarakteren, at en vej ud af det her kunne være bare at sige det til nogen. Ja. Hey, forresten, det var ikke Lauges skyld alligevel. Lauge sidder på børnehjem, indtil han kom i ungdomsfængsel. Det er jo det, jeg hele tiden har sagt. Ja. Hvordan kunne det have været mig? Ræller, krit i loppen, slikhår, butterfly, seler. Hvad fanden? Altså for helvede. Shorts. Hvad fanden giver jeg? Laksko. Hvordan? Altså, hvordan skulle jeg kunne gøre det? Hvordan skulle jeg have gjort det? Helt ærligt. Ah, for helvede. Det er sgu da for helvede, de der 5 drenge, der bor i den der lejlighed, der det så kom. Det er der alle sammen er døde en efter en. Nu er der kun ham der Thomas tilbage. Nå, han ligger der til at have ret fint styr på det. Ja, Lauge. Ja, Lauge. Var det ikke din nabo cellemand, der i går slugte sin egen tunge efter at snakke med dig? Jo. Jo, det var det. Og ved du hvad, jeg vil gøre det igen! Ligesom, at jeg brændte hele deres hus ned. Jeg gør det igen. Ligesom, jeg hængte mig selv op ligesom i savstangen. Vi brændte deres hus, Kravens hus ned igen, og framede den der 5 venner på det. Ja, jeg vil gøre det en gang til. Hæng mig selv op i flagstangen. Ja. Det tog noget tid. Det tog du ser mig for fellatio. Ligesom jeg lykkedes med alt. Introducerer Mike for fellatio og coke. Ja, det tog lidt tid. Og bygge de skylder, der fik mig til at ligne en voksen mand. Jeg boede 14 år i Tyskland for at lære at tale tysk og så tale dansk med tysk accent, for at jeg kunne være pattesvætter og lære dem op i, hvordan man stjal. Så gik jeg derned på styller i regn, jeg har gang med en squash. Og så kvælte jeg mig ikke med den. Men jeg gjorde det. Jeg vil gøre det hele en gang til. Jeg lever for evigt. Prøv at kigge på mig. Nu siger jeg en ting. I må aldrig lukke mig ud herfra. Aldrig. Det er fedt, han lige kommer tilbage. Han er sådan, han er super skizofren. Han er bare alle mulige mennesker på en gang. Og så kommer han bare ud, så han bare sådan, åh, fuck, I må sgu aldrig lukke mig ud. Det er altså seriøst. Det er, jeg er helt blæst. Jeg er helt fucked. Det må jeg ikke. Det var super fedt, det her. Det har været, det er en af mine yndlings, faktisk. Jeg synes, det var rigtig, rigtig jeg godt. Jeg synes også, det var I godt. I love that. Jeg synes, det var godt. Tusind tak, fordi I lytter med til vores podcast. Hvis I har lyst til at høre mere af den her slags, så skriv til os, hvis I også synes, det var godt. Det er helt vildt dejligt at høre. Ja, det var jo ikke fanfiction eller noget, men det var lidt mere socialrealisme. Og... Ja, præcis. Så hvis I også synes, det er grineren, så synes jeg bare, at I skal skrive til os på Instagram eller på Facebook ved at like vores ting. Ja. Så kan vi sådan ligesom mærke, hvad folk de synes, der er nice. Mm-hmm. Udover det, så kan I selvfølgelig også støtte os på andre måder. Yeah. Ligesom med alle andre podcasts, så har vi noget merchandise, man kan købe, som man kan finde på vores Facebook-side links til. Og på den hjemmeside, der hedder spillefilm.tier.dk, der kan man skrive sig op til at give os nogle penge på hver afsnit, som vi udgiver, hvis man har lyst til det. Og man kan også skrive en anmeldelse af os på iTunes og alt det der, som vi plejer at sige.
Tusind tak, fordi du lytter med til vores podcast. Vi elsker, at I gider at høre det. Ja. Tusind tak. Vi ses igen på næste mand. Take it away. That's why I'm happy.